Velkommen til vores webinar i dag. Vi er glade for, at så mange af jer har fundet tid til at prioritere at deltage i vores webinar. Vi ville ønske, at vi i lighed med sidste gang kunne mødes, så vi kunne få talt sammen og tilbragt lidt tid sammen. Desværre så tillader omstændighederne det ikke denne gang. Vi synes imidlertid, at der er rigtig meget nyt. Der er også lidt velkendt, der trænger til at blive gentaget. Men om ikke andet, så har vi fundet en god anledning til at gentage, hvad vi holdt sidste år. Vi har ikke sådan umiddelbart set en væbnet revolution inden for transfer pricing siden sidst, men vi har dog set en interessant udvikling, både med Microsoft-dommen, som blev gennemgået fra den ene og den anden side sidste gang, men også med Adecco-dommen og Eco-dommen og lidt noget ny lovgivning. Vi har faktisk også fået den store fornøjelse, at vi i dag skal stifte bekendtskab med et nyt kontor inde i Skattestyrelsen, hvor Thomas Holm kommer og fortæller os om et kontor og hvordan vi kan forvente at se udvælgelsen til fremtidens revisioner og måske lidt ekstra godt og spændende på datafronten. Vi har to gæster i dag her i studiet. Den ene, det er et velkendt ansigt fra vores konferencer. Det er underdirektør for store selskaber, Sune Lauritzen. Velkommen. Den anden, den person kender vi fra TP-ligningen for nogle år siden. Så har han lige været borte med andre gøremål i en periode, men er nu tilbage og er blevet chef for kontoret for international selskabsskat og analyse. Velkommen, Thomas Holm. Programmet for i dag, det bliver transfer pricing dokumentationen anno 2021 ved Sune Lauritzen. Så får vi data og analyse til brug for skatterevisionen ved Thomas Holm. Vi har en paneldebat, som bliver styret af partner Kasper Toftemark her fra Deloitte, hvor Sune og Thomas stiller sig til rådighed. Og så prøver vi endelig til sidst at perspektivere det ved Kasper og mig selv sidst på webinaret. Og med de her indledende ord, så vil jeg give ordet videre til Sune, og bagefter Sune kommer Thomas. Velkommen og velkommen alle sammen. Vi håber, I får en god oplevelse. Tusind tak for invitationen. Så jeg har før deltaget i et seminar hos Deloitte om transfer pricing. I år er det lidt anderledes, men jeg er glad for, at jeg får lov til at komme igen og fortælle lidt om, hvordan vi ser med transfer pricing i Skattestyrelsen. Jeg hedder Sune Lauritzen. Jeg er underdirektør i Skattestyrelsen for den afdeling, der hedder Store Selskaber, og vi har ansvaret for kontrol og revision af de største koncerner i Danmark. Endvidere så har vi ansvar for transfer pricing, kontrol og revision, og der har vi i dag har vi fem enheder, der tager sig af revisionen. Vi har fire enheder, der laver revision, og så har vi en til kompetent myndighed, og så har vi en værdiansættelsesenhed, og så har vi også fået en ny analyseenhed, der blandt andet skal lave international selskabsskat herunder transfer pricing. Det er noget, at Thomas han vil fortælle om senere i dag. Hvis vi lige kigger lidt på, hvad jeg vil fortælle lidt om i dag, så er dagens program for mit vedkommende, det er sådan, vi skal kigge lidt på, hvordan har udviklingen været på transfer pricing området frem til i dag. Så vil jeg fortælle lidt om det nye TP-dokumentationsregler, der gælder her fra 2021. Og så vil jeg også kigge lidt på, hvilke strategiske fokusområder vi har i Skattestyrelsen i dag på transfer pricing-området. Så det er sådan kort om dagens indlæg fra min side. Hvis jeg lige sådan skal fortælle i forhold til vores team, jeg er blevet en underdirektør i år, og vi har fået en ny chef for transfer pricing i København, og det er Niels Jensen. Et andet kendt ansigt, der har været med i mange år på transfer pricing området, det er Irene Knudsen, og hun er gået på pension her før 1. januar. Og det vil sige, at nu har vi en fungerende leder i København og i Aarhus og i Herning, og det er Fritz Jensen. Og ellers så er teamet det samme. Det er Charlotte Hansen i Odense, og så er det Henrik Juhl i Aarhus og i Jørgen. Ja. Hvis vi kigger på det danske regler på transfer pricing området, så var der jo tilbage i slutningen af 80'erne, var der nogle domme, de såkaldte oljedomme, hvor skattemyndighederne de tabte sagerne. Problemet var dengang, at man ikke kunne løfte bevisbyrden. Så gik der rigtig mange år, hvor der ikke blev lavet transfer pricing i Danmark, fordi at myndighederne ikke mente, at man kunne løfte den her bevisbyrde.
Og så oppe i slut 90'erne, det var 98 og 99, der fik man nogle nye regler på transfer pricing-området. Vi fik et regelsæt, hvor der blev lavet en selvstændig korrektionshjemmel til transfer pricing-regler. Det er ligningslovens paragraf 2, hvor man har mulighed for at korrigere priserne, så de kommer i enstemmelse med armslængdeprincippet. Og så derudover så fik man de her særskilte dokumentationsregler omkring transfer pricing. Og de var jo simpelthen lavet i forlængelse af, at man havde tabt sagerne tidligere, og så skulle man ligesom have skatteyder til at lave dokumentationen. Og de er formuleret på den måde, og sådan er de sådan set også formuleret i dag, at de dokumentationsregler, de siger, at man skal lave en dokumentation, der kan danne grundlag for en armslængdevurdering. Så det var det. Udover det, så blev der også lavet en pligt til, at man skulle oplyse om art og omfang af kontrollerede transaktioner. Det er den såkaldte oplysningspligt. Og endelig så var der en oplysningspligt om dokumentationspligten. Så det var i 99. Så fik vi, hvis vi tager lige sådan det tidsforløb, der har været siden, så fik vi i 2006, der fik man objektiviseret de her regler omkring transfer pricing dokumentation. De regler, der var lavet tilbage i 98-99, der var der ikke sådan specificeret, hvad en transfer pricing dokumentation den egentlig skulle bestå af. Og det fik man så lavet i 2006, hvor der blev lavet den her bekendtgørelse omkring transfer pricing. Og dermed så fik man nogle objektive regler for, hvad en transfer pricing dokumentation egentlig skulle indeholde dokumentationsbekendtgørelsen. Tidligere havde det været en ren vejledning fra skattemyndighedernes side. Noget andet, man fik på samme tid, det var, at i de oprindelige regler, der havde man ikke dokumentationspligt for DKDK-transaktioner. Det fik man også vedtaget i 2006, så der også blev pligt til at oplyse om eller dokumentere transfer pricing for DKDK-transaktioner. Hvad er der så ellers sket? De oprindelige regler, de refereret til ligningsloven, den refererede til OECD guidelines fra 1995. Den er løbende blevet opdateret. Vi fik en opdatering i 2010, hvor der blandt andet kom det her kapitel med omkring business restructuring, kapitel 9. Så har vi fået igen en opdatering. Den er kommet her i forbindelse med de her BEPS-diskussioner, der har været i OECD. Den seneste opdatering, der har været, eller den, der er, ja, der har faktisk været en opdatering sidenhen, men vi har rent faktisk den guidelines, vi bruger i dag, er fra 2017. Hvor der blandt andet er kommet et afsnit med omkring værdiansættelse, som indgår i OECD guidelines nu. Jeg vil sige, at Skattestyrelsen, der har vi jo allerede i 2009 lavet en vejledning omkring værdiansættelse, og man kan sige, at de harmonerer meget godt de regler sammen. Hvis vi ellers tager noget af det, der er sket i det forgangne år, eller den tid, der har været. Der har været de her action points fra OECD. Vi har fået nogle flere og flere oplysninger. Der har været DAC3 oplysninger, altså spontan udviklede oplysninger, hvor man skal oplyse om, hvis man laver binding rulings, altså nogle bindende svar, som skal udveksles til andre med skattemyndigheder. Så har vi country by country reporting, vi fik med den, der hedder DAC4. Og så har vi det, der lige er på trapperne lige i øjeblikket, det er DAC6. Hvor vi i øjeblikket får de indberetninger omkring, hvis rådgiver eller virksomheder laver nogle skatteschemes eller noget skatteplanlægning, så hvor man så får pligt til at sende det ind til myndighederne. Hvis vi kigger på, hvad der ellers har været af ændringer, så fik vi en standardisering af TP-dokumentationsreglerne. Den fik vi det kom ind i 2016, hvor man rent faktisk i de danske dokumentationsregler skal følge de retningslinjer, der er i OECD Guidelines 2017-versionen. Den er efterfølgende blevet opdateret i 2018, det var fordi der kom en ny skattekontrollov, så der er ikke rigtig nogen materielle ændringer i forhold til det. Der er ændret en lille smule i paragrafferne. Og så er det egentlig der, hvor vi står i dag, hvor vi har fået nogle nye regler, der gælder her fra 2021. Og dem vil jeg lige komme lidt nærmere ind på. Der er sådan set to nye regler i det regelsæt, der er lavet. Altså det første, det er, at, og det er selvfølgelig har stor betydning for mange af jer, der sidder derude og er pligtige til at lave den her dokumentation, det er, at man fra 2021, der er man pligtig til at indsende den her transfer pricing dokumentation. Den skal indsendes til skattemyndighederne 60 dage efter udløbet af oplysningsfristen. Og dermed der er det jo anderledes, end det er i dag, hvor
man kun skal indsende transfer pricing dokumentation på begæring fra os som skattemyndigheder. Så der bliver simpelthen en pligt til, at den her dokumentation, den skal fortsat udarbejdes løbende, og så skal den indsendes i forlængelse af oplysningsfristen 60 dage efter. For de indkomstår, der starter før 2021, der gælder jo selvfølgelig de regler, der galt tidligere, hvor man udelukkende skal indsende transfer pricing dokumentationen på begæring fra skattemyndighederne. Det er selvfølgelig noget af en ændring, altså både for jer, der sidder derude og skal lave transfer pricing dokumentationen, nu skal de lige pludselig sendes ind til os som skattemyndigheder. Det man kan sige, det er, at reglerne har hele tiden været, at dokumentationen skal udarbejdes løbende og senest færdiggøres på tidspunktet for oplysningspligten. Så i den forstand, så er der sådan set ikke så mange ændringer i forhold til det. Men det forhold, man skal sende den ind, det betyder selvfølgelig også, at man ikke kan vente med, om man så må sige, at pakke dokumentationen sammen og færdiggøre den til det tidspunkt, hvor skattemyndighederne eventuelt vil efterspørge dokumentationen. Ja, hvis vi så kigger på den anden ting, der er sket omkring reglerne, det er skønsadgangen. Det har været meget omdiskuteret i rigtig mange år, den her, hvornår er det, at skattemyndighederne de kan lave en skønsmæssig ansættelse. Der har været noget tvivl om det, og der nu er der endelig kommet en domspraksis på området, der kom i forhold til den her Microsoft-dom. Og der var det jo skattemyndighedernes opfattelse, at man skulle vurdere dokumentationen på oplysningstidspunktet. Altså på, ud fra de oplysninger, der rent faktisk forelå på oplysningstidspunktet. Der har vi en meget klar afgørelse fra i Microsoft-dommen, hvor Højesteret ligesom siger, at man skal vurdere dokumentationen på ansættelsestidspunktet. Det vil sige, uanset om man ikke har udarbejdet dokumentationen løbende, så er det klart, at vi som skattemyndigheder skal vurdere det grundlag, der ligger på det tidspunkt, vi laver ansættelsen, og ikke på tidspunktet for oplysningspligten. Det har man så lovgivningsmæssigt for 2021 for at komme, hvis der skulle være noget forvirring omkring det her med, at der kan være et misforhold mellem, at dokumentationen skal udarbejdes løbende og senest færdiggøres på oplysningstidspunktet, så man simpelthen skrevet ind i lovgivningen, hvad konsekvensen er, hvis ikke man har udarbejdet dokumentationen på oplysningstidspunktet. Og konsekvensen er, at så er der grundlag for en skønsmæssig ansættelse. Det kommer simpelthen til at det fremgår simpelthen af det her lovforslag, der blev vedtaget i december måned. L26 er det. Ja, så det er selvfølgelig en ændring i forhold til, hvordan det har været tidligere. For os som skattemyndigheder, der er det jo rart med noget klarhed. Og på den måde, så i og med, at dokumentationen nu skal indsendes på oplysningstidspunktet, så har vi det grundlag, der rent faktisk ligger på det tidspunkt, hvor I sender dokumentationen ind til os. Så. Men det er klart, at det er en ændring i den måde, vi ligesom har gjort tingene på, og der bliver selvfølgelig også en masse dokumenter, der skal sendes ind til Skattestyrelsen. Noget af det, jeg måske kunne forestille mig, der kunne bekymre derude, det var, hvad gør myndighederne så med alle de oplysninger, de sender ind til os? Og der vil jeg godt ligesom sige, at vi som skattemyndigheder, der er vi underlagt en ubetinget tavshedspligt. Og ubetinget tavshedspligt betyder ubetinget. Det vil sige, at de oplysninger, der kommer ind til os, de skal anvendes i forhold til det formål, de er sendt ind til. Det vil sige, at man skal ikke frygte, at oplysninger kommer rundt eller på anden måde bliver sendt rundt i systemet. De skal anvendes til vurdering af transfer pricing. Ja, hvis vi går videre til selve dokumentationens indhold, så er indholdet af dokumentationen er ikke ændret i forhold til, hvordan det var i den bekendtgørelse, der kom i 2016 og 2018. Det vil sige, at dokumentationen skal stadigvæk indeholde den her masterfile, som er sådan en overordnet beskrivelse af koncernen og hvordan det er struktureret. Og så skal der være en local file, som er en nærmere beskrivelse af de kontrollerede transaktioner, som selskabet har, og selvfølgelig, hvordan de er prisfastsat. Beskrivelsen af indholdet af masterfile fremgår af bekendtgørelsens paragraf 4. Beskrivelsen af localfile fremgår af bekendtgørelsens paragraf 5. En ting, der også lige er vigtigt at tænke her, der står jo relativt mange ting i de her, eller dokumentationskravene er rimelig omfattende. Man skal være opmærksom på, at omfanget af dokumentationen, den afhænger af kompleksiteten af koncernen, virksomheden og de kontrollerede transaktioner. Det vil sige, at der er sådan set også lagt ind, at den beskrivelse, der skal være de enkelte kontrollerede transaktioner,
også afhænger af omfanget og kompleksiteten. Det, der også er vigtigt at sige, det er, at dokumentationen den skal udarbejdes løbende, og der skal laves en transfer pricing dokumentation for hver selskab i koncernen for hvert år. Det er selvfølgelig meget muligt, at der ikke er de store ændringer fra år til år, men det er altså forudsat, at man laver en opdatering af det her, hvor man positivt tager stilling til, at forholdene er det samme, som det har været tidligere år. Så selvfølgelig kan man bruge dokumentation fra sidste år. Det vil være et rigtig godt udgangspunkt, går ud fra, at alle ting ikke ændrer sig hen over årsskiftet. Men man skal positivt tage stilling i forhold til det, man sender ind, om der er nogle ændringer, der så skal opdateres i dokumentationen. Ja. Hvis vi så kigger på sådan nogle af de ting, der fylder inde i Skattestyrelsen, så er noget af det, der fylder rigtig meget i Skattestyrelsen, det er jo den politiske bevågenhed, der er. Den sætter sig ligesom i den organisation, vi er en del af. Og der kan man sige, at transfer pricing, der har været en vedvarende politisk interesse for området, det tør jeg godt sige her. Der er løbende spørgsmål til selvfølgelig til skatteministeren gennem skatteudvalget omkring, hvordan går det. Vi har lavet de her transfer pricing redegørelser årligt, hvor vi har redegjort for, hvad er det for nogle forhøjelser, vi har lavet, hvad er det for nogle nedsættelser, vi har lavet. Og nu her, den seneste, har vi også forklaret om, hvad for nogle efterfølgende nedsættelser, der så har været i domstolssystemet. Så vi har været meget åbne omkring det. Noget af det, der jo foregår lige i øjeblikket, og det er jo noget, der foregår i hele Skattestyrelsen, og det er jo en meget positiv ting, når man ligesom er en del af et system, at det er, at vi får tilført nogle flere ressourcer. Regeringen er i gang med de her kontroletapper, og det betyder jo samlet set, at vi over en periode skal være 1000 flere folk i Skattestyrelsen. Det er rigtig, rigtig mange mennesker. Vi har fået gennemført, der er i alt 4 kontroletapper, der er lagt op til. Vi har på nuværende tidspunkt fået gennemført en af de her kontroletapper. Og et af de temaer, der har været omkring kontroletapperne, det har været international selskabsskat, transfer pricing, gennemstrømningsselskaber. Noget af det, vi fik etableret i forhold til den kontroletappe, det var, at vi fik lavet et kontor, der særligt skulle kigge på et såkaldt analyse- og kontrolkontor i Aarhus, hvor Thomas Holm er blevet en kontorchef her fra 1. november. Thomas vil fortælle lidt omkring deres arbejde. Derudover er der jo blevet tilført nogle yderligere ressourcer til at lave, ja, det regeringen jo rent faktisk efterspurgte i kontroletapperne, det er øget kontrol. Og det er jo også noget af det, vi arbejder med inde i Skattestyrelsen. Vi får nogle flere ressourcer, og der er en forventning om, at vi laver et øget kontroltryk, og det kommer også til at være en forventning, der kommer til at gælde på transfer pricing-området. Hvis vi kigger på noget af det, der også er lagt ind, det er den her med en stigende mængde af data, der kommer ind. Det var det, Thomas han kommer tilbage til, så det vil jeg ikke sige mere om. Men hvis vi kigger på noget af det, der også er, fylder en del inde hos os, og som også har været fremme i medierne, så er det omkring sagsbehandlingstider. Der har været også nogle sager i medierne omkring nogle sager, der var blandt andet omkring Eko, hvor der har været en, hvad skal vi sige, meget, meget lang periode fra, at vi som skattemyndigheder ligesom har lavet en transfer pricing sag, til at der er truffet en endelig afgørelse. Det er klart, det er noget, der er fokus på, både politisk og også i vores system. Noget af det, vi har gjort, det er, at vi har blandt andet svaret på spørgsmål, fordi vi skal ligesom have identificeret, hvor er det tingene, de tager tid. Tingene, de tager tid, jeg vil sige, noget af tiden, den bliver brugt inde hos os på, at vi laver en revision, og vi får lavet en kendelse, men meget af tiden, det er også i ankesystemet. Men det er klart, vi skal kigge ind af, og vi skal finde ud af, hvad kan vi gøre i Skattestyrelsen for at gøre vores arbejde hurtigere. Jeg har lige taget lidt med fra hvad ministeren rent faktisk svarede på det spørgsmål omkring sagsbehandlingstider. En gennemsnitlig transfer pricing sag, den tager 20 måneder. Det dækker selvfølgelig over, at nogle sager de ender med, at vi laver en kendelse, altså en forhøjelse af den skattepligtige, og så andre sager, hvor vi kommer frem til en henlæggelse. Jeg vil sige, at normalt er det jo lidt lettere at komme igennem med en hensættelse end en forhøjelse, så derfor er det måske ikke så overraskende, at kendelserne, altså der, hvor vi laver forholdelser, tager længere tid end henlæggelserne. Hvis vi kigger på, hvor lang tid tager det så rent faktisk at lave de her sager, hvor der kommer en kendelse, så tager det i gennemsnitlig tager det 18 måneder fra, at vi starter en sag op, altså hvor vi indkalder transfer pricing dokumentation
og så til vi kommer frem til et forslag til afgørelse. Herefter går der i gennemsnit 8 måneder fra til, at vi kommer frem til en kendelse. I de 8 måneder, der bruger vi jo meget tid på at være i dialog med jer, være i dialog med jeres rådgivere omkring, hvordan og hvorledes, hvad er det, vi er uenige om, hvordan kan vi forsøge at løse tingene. Så, men det, der i hvert fald ligesom fremgår af skatteministerens svar, det er jo noget, man lytter til, når man er inde hos os, og det er, at der er svaret, at vi skal bevare fokus på at nedbringe og skabe rimelige sagsbehandlingstider, uden at gå på kompromis med kvaliteten i afgørelsen, og samtidig opretholde det nødvendige kontroltryk. Så der kan vi sige, det er opgaven. Vi skal være hurtigere, og vi skal også være bedre. Så det er noget af det, vi bestræber os på. Vi vil meget gerne bestræbe os på det i samspil med jer, i samspil med jeres rådgivere. Ja, hvis vi kigger på den organisatoriske fokus og den politiske fokus, så ender det også ud i nogle strategiske fokusområder, som vi kalder det inde hos os. Hvad er det, vi har fokus på i transfer pricing-indsatsen i Skattestyrelsen? Og jeg vil lige nævne nogle overskrifter her. Korte sagsbehandlingstider, der har jeg været inde på. Det giver sig selv. Vi vil forsøge, at vi kan gøre tingene hurtigere og bedre. Så er der noget andet, der er rigtig vigtigt. Nu startede jeg med at sige, at vi fik transfer pricing-reglerne tilbage i 99, hvor vi fik ligningslovens paragraf 2 og de her dokumentationsregler. Vi har faktisk haft en rigtig lang periode, hvor vi ikke har haft domstolspraksis på området. I de senere år er der begyndt at komme afgørelser på transfer pricing-området. Vi har fået afgørelser fra Landsskatteretten, og vi har også fået afgørelser fra domstolen. Jeg nævnte Microsoft, der har også fået andre afgørelser. Nogle af de her afgørelser, dem har vi tabt som skattemyndigheder, og det er selvfølgelig noget, vi i høj grad reflekterer over. Vi skal selvfølgelig i de år, der kommer, kigge på de afgørelser, der har været. Som myndighed, der har man brug for nogle retningslinjer. Når der er plads til fortolkning, og det er der i høj grad inden for transfer pricing, så har vi brug for, at der bliver truffet nogle afgørelser, som vi kan indrette os efter. Så vores opgave, det bliver også at indrette os efter det. Det er klart, der har været utrolig meget fokus i en periode, meget lang periode, på indholdet af transfer pricing-dokumentationen. Det kommer der til at være fortsat. Men for os er det væsentligste sådan set, og vores opgave, det er at korrigere, hvis der har været, hvis man ikke har afregnet i overensstemmelse med armslængdeprincippet. Så det vil til stadighed være vores fokusområde. Det er klart, at vi også fremadrettet kommer til at kigge på transfer pricing-dokumentationen. Det giver sig selv, nu bliver den sendt ind til os, og det bliver også en del af vores opgave at undersøge, om dokumentationen den vil være så mangelfuld, eller at den ikke er. Er der overhovedet, at der er grundlag for en skønsmæssig ansættelse? Det er klart, det er vores opgave som myndigheder at belyse det. Men først og fremmest, så er det vores opgave som myndigheder, uanset om der kunne være grundlag for en skønsmæssig ansættelse, så skal vi ikke lave en skønsmæssig ansættelse, med mindre der ikke er afregnet og enstemmelse med armslængdeprincippet. Så det er sådan set det vigtigste her. Altså grundlag for en skønsmæssig ansættelse betyder ikke nødvendigvis, der er noget galt med afregningspriserne. Så det, der er utrolig vigtigt for os som myndigheder, det er, vi skal stadigvæk fokusere for at oplyse sagerne, uanset om man har indsendt dokumentation på det ene eller på det andet tidspunkt, så vi får en korrekt, så korrekt afgørelse som overhovedet muligt. Ja, hvis vi kigger på noget andet, vi har fokus på, det er det, vi inde hos os kalder sagsprocessen fra A til Z. Og det dækker i al sin enkelhed over, at vi skal være meget opmærksom på, at en transfer pricing sag, når man er i et revisionsenhed i Skattestyrelsen, så laver man et forslag til en afgørelse, og så laver man en kendelse. Men en transfer pricing sag, den ender ikke der. En transfer pricing sag, i givet fald, så ender det i hvert fald med en økonomisk dobbeltbeskatning for virksomhederne. Så vi skal være meget fokuseret på, at vi også kan kunne løfte, selvfølgelig skal vi kunne løfte bevisbyrden nationalt. Vi skal kunne vinde sagerne i domstolssystemet. Det er der, hvor vi har fået nogle afgørelser nu, dem kigger vi meget nøje på. Derudover har vi en anden opgave på transfer pricing-området, og det er, at vi skal også have forsøg at kunne få ophævet virksomhedernes dobbeltbeskatning. Og dermed så skal vi være meget bevidste om, det, uden, det kan godt være, at der kan være grundlag for en skønsmæssig ansættelse, men hvis en sag den ligesom skal have løftet sin dobbeltbeskatning væk, så skal der skulle laves en korresponderende regulering i det korresponderende land. Og det er der, hvor vi har kompetent myndighed. Og hos os, så er det jo, som I kender,
Bo Darling, der foretager de forhandlinger. Så vi er meget fokuseret på i vores proces inde i Skattestyrelsen, ligesom at være bevidste om, at vi også giver nogle sager til Bo, så han har mulighed for at forhandle med de udenlandske skattemyndigheder og dermed få ophævet dobbeltbeskatning. Så er der en anden ting, som vi til stadighed har fokus på. Det er dialog med skatteyder. Og jeg vil sige, at dialog med skatteyder er utrolig vigtigt. Og det gælder vist helt generelt, men det gælder i hvert fald også på transfer pricing-området. Jeg vil sige, at på transfer pricing-området har vi jo haft nogle diskussioner hen over årene, hvor det kan være utrolig svært at komme frem til, hvad er det eksakte, korrekte resultat i de her sager. Og jeg vil sige, at i den forbindelse, der er det utrolig vigtigt, at vi kommer i dialog med jer som virksomheder, og vi kommer i dialog med jeres rådgivere. Og vi synes faktisk allerede i dag, at vi har en rigtig god dialog med skatteyder. Vi har også en rigtig god dialog med rådgivere. Vi prøver at identificere, hvor er det, vi er uenige, og så prøver vi at tage tingene derfra. Så det vil vi meget gerne arbejde videre med. Et sidste strategisk fokusområde, vi har i Skattestyrelsen, det er vores det her med anvendelse af data og kontroloplysninger. Det vil Thomas komme tilbage til senere. Hvis jeg lige ganske kort skal komme ind på, hvad er det så egentlig for en sagsproces, der er i de her transfer pricing-sager, så er det jo ikke så ukendt land for mange af jer, der er med her i dag. En sag hos os, den starter med, at vi laver en udsøgning, og så laver vi en visitering, hvor vi på baggrund af det finder ud af, om vi skal udtage tingene eller et selskab til en kontrol. I dag vil de kontroller starte med, at man indkalder transfer pricing dokumentationen, man får et brev, og så får man 60 dage til at indsende materialet. På baggrund af den, der bliver indsendt, så laver vi jo selvfølgelig en kontrol og revision af det. Noget af det, der måske kunne interessere nogle af jer, der sidder her i dag, det er, hvad er det rent faktisk for nogle kriterier, vi ligger til grund, når vi så indkalder en transfer pricing dokumentation. Og jeg vil sige, det er lidt de samme ting, som det har været i mange år. Altså, det er den overskrift, vi har på vores vurdering af, hvornår vi skal indkalde en transfer pricing dokumentation, og dermed starte en egentlig kontrolsag. Der arbejder vi med væsentlighed og risiko inde i Skattestyrelsen. Og hvad betyder det så på transfer pricing området? Jeg vil sige, at væsentlighed, det giver lidt sig selv. Er der tale om store, kontrollerede transaktioner? Er der tale om kontrollerede transaktioner, hvor vi ikke har kigget på det i mange år, så kan det i sig selv være et argument for at indkalde dokumentationen og kigge på det. Derudover er der risikoen. Hvor har vi risikoen? Jeg vil sige, et af de områder, hvor der til stadighed er risiko, det er i forbindelse med business restructuring-sager. Er der nogle omstruktureringer i koncernen, hvor man som følge af den omstrukturering måske også laver helt legitimt, laver om på det transfer pricing setup, der er, så vil det også være et område, vi kigger på, og det har vi haft fokus på i mange år. Derudover har vi underskud. Vedvarende underskud har været en ting, vi har kigget på i rigtig mange år. Der er kommet nogle afgørelser, som jeg også lige nævnte før, hvor vi rent faktisk også får konstateret, at underskud i sig selv er ikke nok til ligesom at tilsidesætte transfer pricing dokumentation eller de interne afregningspriser, der er lavet. Det synes jeg også er vigtigt at tage med, og det er selvfølgelig også noget, vi lytter på her. Vi skal ind og kigge på, hvad er det egentlig for nogle kontrollerede transaktioner, der har været, og underskud selvfølgelig kan være en indikation, og det tror jeg stadigvæk det vil være, af at er der et eller andet galt med transfer pricing setupet her. Så har vi finansielle transaktioner. Der er lige kommet et nyt afsnit i Guidelines. Det er kommet i 2020. Det har været mange år undervejs, men der er lavet retningslinjer for finansielle transaktioner. Hvad er det, man skal kigge på i finansielle transaktioner, og hvordan skal man dokumentere dem? Det er også blevet indarbejdet nu i juridisk vejledning. Så er der transaktioner med skattely. Det er klart, har man nogle transaktioner med skattelylande, eller hvad skal vi sige, bare lavbeskattede lande. Det er jo lidt det her, hvad ligger der egentlig i et skattely? Men altså, transaktioner med lande, der har en væsentlig lavere beskatning end den danske, der kan selvfølgelig være et incitament for virksomheden til at, hvad skal vi sige, flytte noget af indkomsten dertil. Det kan selvfølgelig foregå i en gråzone, hvor vi ligesom bevæger os i noget, der kan være aggressiv skatteplanlægning og over til noget, der så kan være for aggressiv skatteplanlægning. Det er klart, det er et fokusområde for os, og det er også nogle af de steder, hvor vi har set nogle af de største forholdelser. Hvis vi kigger på, hvad er det for nogle informationer, vi så tager i udsøgningsprocessen, ja, så er det jo selvfølgelig det, der blev givet for os fra lovgivningsmæssig side tilbage i 99. Det var oplysningspligten. Oplysningspligten var egentlig en pligt
til at oplyse om art og omfang af kontrollerede transaktioner. Pligten blev lavet for, at vi som myndigheder havde mulighed for at se, hvad er det rent faktisk for nogle kontrollerede transaktioner, der er, så vi kunne indkalde dokumentationen i forhold til de transaktioner. Så det er selvfølgelig noget, vi bruger. Så er det de her DAC-oplysninger, jeg har snakket om tidligere. Der er måske særligt DAC 4, altså Country by Country Reporting. Det er også noget, vi bruger i forhold til vores visitering og udsøgning af sager. Så har vi årsrapporten. Det giver sig selv. Vi kigger på, hvad der står i årsrapporten. Vi kigger selvfølgelig også på, om der har været tidligere revisioner på transfer pricing-området, hvor vi ligesom er kommet frem til, har der været noget galt tidligere, jamen så kan vi lave en opfølgende revision på det. Noget andet, der også kan være noget, vi kigger på, det er, hvis man har nogle MAP-sager, hvor der har været uenighed, både national og måske også mellem myndighederne imellem, om hvad var de rigtige afregningspriser. Er man myndighederne imellem, gennem kompetent myndighed, kommet frem til, hvad er så den rigtige afregningspris i forhold til de her transaktioner, så laver man også opfølgende sager på det, hvor man kigger på, har man nu også indrettet sig efter det. Og så kommer der jo det nye, og det er jo lidt af en, i hvert fald en meget stor ændring for vores vedkommende, det er jo, at vi fra 2022, selvangivelsen 2022, der vil vi få indsendt den her transfer pricing dokumentation, som I laver. Det er jo selvfølgelig et fantastisk værktøj for os som skattemyndigheder til at udsøge sager, at vi rent faktisk på forhånd modtager dokumentationen, så vi har mulighed for at gennemgå dokumentationen, inden vi starter en egentlig revisionssag. Og det leder mig sådan set også over i det næste, når vi så bestemmer os til at starte en kontrol op, så som det er i dag. Hvordan foregår en skattekontrol så? Det foregår ved, at det første man gør, det er, at man gennemgår jo den transfer pricing dokumentation, der er sendt ind til os som skattemyndigheder. Vi gennemgår den selvfølgelig i forhold til de regler, der er i forhold til bekendtgørelsen, indeholder dokumentationen de oplysninger, der skal. Fra 2022, når den skal sendes ind sammen med oplysningspligten, er det selvfølgelig en øvelse, vi har mulighed for at lave i Skattestyrelsen forud, for at vi starter en egentlig kontrolsag. Så på den måde så bliver det anderledes, og vi får mulighed for, når vi så starter en kontrolsag op, så bliver det de andre ting, vi skal fokusere på. Noget af det, vi fokuserer på, når vi laver en kontrol, det er jo helt almindeligt, at vi skal afstemme de ting, der står i dokumentationen med virkeligheden. Vi skal afstemme de talmæssige opgørelser, der er i dokumentationen. Man kan jo godt have en transfer pricing dokumentation, hvor der står, vi bruger et. Vi er en low risk, limited risk distributor, og vi skal have en margen på 3%. Hvis man så kan se i årsregnskabet, at selskabet rent faktisk har haft underskud, så skal der lige nogle afstemningsøvelser, der skal laves. Det er klart, det har vi fokus på. Det kan også være i forhold til, hvis man har et cost plus setup, hvad er det rent faktisk nogle omkostninger, der indgår i den her omkostningsbase, man så får en markup på. Så det er afstemningen af de tal, der indgår i TP-dokumentationen. Noget andet, vi har fokus på, det er, at vi skal også have fokus på, at der er overensstemmelse med grundlaget for opgørelsen af de her afregningspriser i form af, hvad er rent faktisk de faktiske forhold. Altså, vi skal undersøge, om den beskrivelse, der er i dokumentationen, den afspejler den måde, der rent faktisk er ageret på i det her kontrollerede miljø. Det er også det, der i de nye guidelines hedder delineation. Altså fastlæggelse af, hvordan transaktionerne rent faktisk er foregået, sat i forhold til, hvad står der i den her transfer pricing dokumentation. Så kommer vi ned til sådan, skal vi sige, kernen i vores analyser, og det er egentlig det her med, at man ligesom har valgt en transfer pricing metode. Den transfer pricing metode, der skal vi ligesom se, om præmissen for fastsættelse af den her metode, den nu også er der overensstemmelse med det. Er man for eksempel low risk distributor, jamen så skal vi ligesom se, er det så også overensstemmelse, at man rent faktisk har en lav risiko, hvormed man så kan bruge den her transactional led margin method, videresalgsmetoden på dansk, som et eksempel. Derudover så er der det centrale i transfer pricing, og det er også noget, der er blevet fastgjort i de afgørelser, der forløbet har været på området. Det er omdrejningspunktet i forhold til at fastsætte priser på armslængdevilkår. Det er referencen over til sammenlignelige uafhængige transaktioner. Altså hele sammenlignelighedsanalysen er jo kernen i transfer pricing. Og det er klart, det er noget af det, vi kigger på i de revisioner, der vil komme. Vi har kigget på det tidligere, og vi vil selvfølgelig også have fokus på det fremadrettet. Altså det, vi der populært kalder FAR-analysen, hvor vi kigger på, hvad er det for nogle function, asset and risk, der er hos skatteyder selv, og hvad er det for nogle function, asset and risk, der så er med de her så anførte sammenlignelige selskaber.
Så det vil der være fokus på, også fremadrettet. Noget af det, der er et omdrejningspunkt for os som skattemyndigheder, og noget af det, vi vil fokusere på i de revisioner, der vil komme, det er jo selvfølgelig ikke kun, om der er lavet en sammenlignelsesanalyse. Altså det er jo fint, man har lavet en sammenlignelsesanalyse, men det, der rent faktisk også skal være, det er, at det skal også vise, at de rent faktisk er sammenlignelige. Og det er selvfølgelig et omdrejningspunkt for rigtig mange sager. Hvor meget skal der til, før transaktioner de er sammenlignelige? Ja. Hvis vi så går videre og så kigger på det her med samarbejde, så vil jeg sige, at vi har i Skattestyrelsen og i store selskaber har vi et koncept omkring tax governance. Det, der ligger i det koncept, er, at man gerne vil i dialog med skatteyder omkring, hvilke risici ser skatteyder, og hvordan får man mitigeret de her risici. Hvordan kan man i dialog med skattemyndighederne forsøge at oplyse korrekt i forbindelse med oplysningspligten, selvangivelsen om I vil. Så det er noget, vi har fokus på. Noget af det, vi gerne vil, det er, at vi har en mindre skare af selskaber, der er med i det her tax governance samarbejde. Vi vil gerne udvide det samarbejde også til en bredere kreds af selskaber. Det behøver ikke foregå på samme måde, som vi laver tax governance. Men det, vi egentlig gerne vil, det er, at vi vil gerne i dialog med virksomhederne omkring deres risici. Det vil vi også gerne på transfer pricing området. En af de måder, vi har gjort det på transfer pricing området, det er ved, at vi har indført det her, det vi inde hos os selv har kaldt turnusvisitering, turnuskontrol. Det, der ligger i det, det er, at der er nogle selskaber, der er rigtig store. De har nogle risici omkring implementeringen af de interne afregningspriser. Dem vil vi gerne lave en løbende visitering af, og også en løbende opfølgende kontrol. Så det er noget af det, vi gerne vil. Og den måde, vi kan gøre det på, det er, at vi har jo muligheden for i dag at starte en kontrolsag, en revisionssag. Vi kan indkalde dokumentationsmateriale, og det kan vi jo gøre hver tredje år, vi kan gøre det hver femte år, det er op til os som skattemyndigheder. Nu, noget af det, vi også gerne vil, det er, at vi vil også gerne høre fra nogle af jer, der ligesom sidder og er i tvivl om, hvad skal der rent faktisk indgå i en dokumentation? Er man i tvivl om noget i forbindelse med oplysningspligten? Måske man har en dialog med Deloitte, måske man snakker med Kasper om, hvad er mod skattemyndighederne, de siger til det her, hvis vi selv angiver det, så ja, men så siger Kasper, ja, men det ved vi ikke rigtigt, men det vi jo egentlig gerne vil, det er, at vi vil egentlig gerne have, at de så eventuelt gennem Kasper tager kontakten til os som skattemyndigheder, og så kan vi prøve at få en dialog om det forud for selvangivelsen. Så det er det, vi gerne vil. Det er utroligt svært, og det er selvfølgelig også en afvejning, I skal gøre hos jer selv. Men jeg vil sige, også på det tidspunkt, når man nu skal indsende den her dokumentation fra det står af i forbindelse med oplysningspligten, der kunne det godt være, at man sidder og har nogle overvejelser omkring, kunne ved, hvad vi som skattemyndigheder vil sige til det og det og det. Og der vil jeg bare opfordre til, prøv at tage fat i os. Vi vil gerne gå i dialog med jer. Vi tør også godt vejlede omkring de her regler og forklare jer, hvordan vi ser på det. Så det må være en opfordring herfra. Så vil jeg egentlig ikke sige mere andet end, at det, jeg har været inde på, det er, at vi har en masse oplysninger, der tilflyder os som skattemyndigheder. Dem skal vi have håndteret. Og det er der, at vi har etableret det her analyse- og kontrolkontor i Aarhus, hvor Thomas Holm Jensen er kontorchef. Så det vil jeg overlade til Thomas at fortælle om. Hej, mit navn er Thomas Holm Jensen, og jeg er kontorchef i den nye enhed, der hedder International Selskabsskatteanalyse. En ny enhed, der er etableret i store selskaber her per 1. november 2020. Og jeg er glad for at få lov til at komme og fortælle en smule om vores arbejde, og der er den interesse, der er for det. For igennem de senere år har der jo været en utrolig stor fokus på nye datakilder. Vi har en lang række DAC-oplysninger, vi har BEPS-rapporter, vi har money transfer-oplysninger, vi har EU blacklist. Altså, listen er rigtig, rigtig, rigtig lang af de nye oplysninger, der kommer ind til skattemyndighederne. Og det skaber jo selvfølgelig behov for os i at få analyseret på de data, få kigget på dem, få se, hvordan vi kan kæde dem sammen. Altså den aggressive skatteplanlægning har jo været et utroligt stort fokusområde de sidste 5, 6, 7 år, hvor der har været arbejdet med det i BEPS-regi. Der er kommet
en 15-punktsplan, der har givet anledning til en utrolig masse arbejde, både med rådgivere og ved selskaber, og også ved os som skattemyndighed. Og man siger, den her aggressive skatteplanlægning er jo typisk kendetegnet ved, at der er flere lande involveret. Der er mange forskellige landes skatteregler, og det kræver en dyb indsigt, både i reglerne, men også i transaktionerne, for at kunne forstå det for os som skattemyndighed. Og hvis man nu kigger sådan helt oprindeligt, så har vi jo som skattemyndighed kun haft adgang til at kigge på den danske side af sagen. Og det er jo så det, der er interessant smule nu, at vi får det meget, meget, meget bredere billede. Og det er vi så gået i gang med at arbejde på. Det er jo ikke nogen hemmelighed, det er en udfordring at opbygge det indblik i regler og det indblik i sammenhæng imellem det. Og det er også noget, der skal vedligeholdes. Så jeg tænker, det er rigtig, rigtig positivt, at vi ligesom har fået en enhed, der kan have noget fokus på det. Man kan sige, at den her nye enhed, International Selskabsskatteanalyse, er en del af det nye internationale skattecenter, der er etableret i Aarhus, hvor vi har enheder, der arbejder med TP, vi har enheder, der arbejder med selskabsskat, vi har enheder, der arbejder med moms, og så er vi så kommet ind som sådan et nyt ben, der skal forsøge at binde det sammen på tværs. Indsatsen tidligere har været mere fragmenteret. Man har kigget mere alene på moms, man har kigget mere alene på TP, man har kigget mere alene på selskabsskatten. Men der er jo en tæt sammenhæng i det. Og der skal vi ligesom kunne bidrage til at bringe det sammen, men også at sikre, at alle de datakilder, vi får, bliver brugt, og det bliver bragt sammen i den anledning. Derfor har vi etableret en enhed, hvor der er rekrutteret medarbejdere, både med indsigt i TP, der er medarbejdere med indsigt i transfer pricing, der er medarbejdere med indsigt i selskabsskat, der er økonomer, og som noget sådan relativt nyt, så har vi også fået datafolk tilknyttet, der sidder i enheden, som har en knytning til de faglige medarbejdere, som kan bidrage med arbejdet. Så vi kan have den her fokus på skatteplanlægning. Vi kan have fokusen på, hvordan det spiller sammen på tværs. Og vi kan være med til at identificere, og vi kan være med til at afdække de risici, der er på området. Og med den datakilde, eller den datamængde, der kommer ind, jamen så er der virkelig behov for de datafolk også, der kan arbejde med det. Tidligere viste jeg en oversigt over en lang, lang række nye informationskilder, vi får ind. Dem, vi lige pt. Nok har størst fokus på, jamen det er de her DAC-rapporteringer. Vi har DAC 3, hvor vi har spontant udvekslet oplysninger fra andre myndigheder. Vi har DAC 4, eller CBCR-rapporteringen, som jo indeholder en lang række oplysninger, som både kan bruges til TP-kontrol, men selvfølgelig også kan bruges til visitering og til udsøgning, og til at finde de rigtige sager. En ny, der er så småt i gang, jamen det er DAC 6, hvor rådgiver, selskaber og indberetter de her skatteordninger. Vi har allerede fået en del indberetninger, der er mange flere, der tigger ind dagligt. Vi har et estimat på måske op til 3.500 årlige indberetninger i Danmark. Og dertil så kommer der, og vi samtidig med også får indberetninger fra alle de andre lande på de ordninger, der indberettes der, som har et dansk islet. Så det er jo ganske, ganske mange oplysninger, vi får ind. Og på den længere bane, jamen, så er der er flere på vej. Der er DAC 7, der er TP-dokumentationen, som vi også kommer til at komme ind fra 2022, hvor vi jo dermed får et dokument, der indeholder rigtig, rigtig mange grunddata på selskaberne, der kan være med til at give rigtig, rigtig meget viden om, hvor den opbygning, man har, den måde, man ligesom ser koncernen på. Og det skal vi jo selvfølgelig også sikre, at vi får bragt det i spil i den indsats, vi laver.
tror, Sune tidligere var inde lidt på væsentlighed og risici, og det er jo selvfølgelig den alt overskyggende på den, det arbejde, vi laver. Vi skal lave kontrol, vi skal kigge noget mere på international selskabsskat. Det har nok ikke været det allerstørste fokusområde i kontrollen hidtil, og der er meget, også meget spredte kompetencer. Altså, det er jo virkelig et område, der kræver noget særligt, kræver noget viden. Og dermed skal vi både i min enhed skal vi være med til at kontrollere, men vi skal også være med til at sikre, at den her viden bliver givet videre til resten af store selskabers kontrolenheder, så alle medarbejdere har adgang til de rigtige data, så vi kan sikre os bedst muligt. Og de datamængder, vi får ind, så kan man simpelthen ikke, altså man kan ikke manuelt gennemgå alt på alle koncerner i den normale type visitering. Det er simpelthen ikke muligt, fordi det er så store mængder. Så det kræver, vi tager måske lidt mere smart tilgang til det. Vi går lidt mere i dybden. Vi ser det lidt mere på tværs og kan finde tendenserne. Som myndighed er vi også med i noget samarbejde i OECD, hvor vi udveksler sådan forskellige schemes på mulige planlægningsmetoder, på nye trends, der kommer, hvor vi så har mulighed for at analysere på, er det måske noget, der også kunne gøre sig gældende i Danmark? Og det kan vi jo så krydse med den her række data, vi får. Og hvis man tager udgangspunkt i vores ambition, så har den traditionelle kontrol har været meget, meget bundet op på en visitering af koncernen, hvor man ligesom har gennemgået, altså på skatteområdet har gennemgået skattespecifikationer og lignende, hvor vi måske kan bidrage med lidt flere oplysninger, lidt mere dybde, lidt mere bredde på at kunne finde de rigtige sager. Så tanken vil være, at du kan få nogle mere effektive kontroller, at I som selskaber vil opleve, at vi måske er lidt mere forberedte, vi har mere viden allerede, når vi har kontakten med jer, og at vi måske også i en grad kan sortere nogle sager fra og sige, jamen, vi har faktisk så mange oplysninger allerede, som vi kan det er ikke relevant at starte en kontrol op på lige jer. Og det vil jo bare kræve, at vi kommer rigtig, rigtig dybt i dataene, så vi er kun lige startet. Vi er nu oppe på at have sådan nogen en fuld bemanding på kontoret, og skal så for alvor rigtig i gang med at have bygget op og startet nogle kontroller op, hvor vi får testet lidt af, jamen, hvordan fungerer det, de muligheder, vi ser. Og så er det tanken, at selvfølgelig skal foregå i sådan en vekselvirkning med alle de andre enheder, at vi bidrager til deres sager, til deres visiteringer, til deres udsøgninger, og de måske bidrager med det faglige indspark, som de oplever i dagligdagen. Og det er tankerne sådan for det nye kontor her, og det er jeg rigtig, rigtig glad for at kunne få lov til at dele med. Så tak. Ja, men så har vi været så heldige, så vi har fået Thomas og Sune ind til en kort paneldebat, hvor vi kan spørge om hvad som helst, der har fået lov til at fra både Sune og Thomas. Og det vi skal berøre, det er jo primært skatterevisioner og transfer pricing dokumentationer. Og jeg tænker, det første vi prøver at tale lidt om, det er udvælgelse af virksomheder. Og det tror jeg, vi skal tage især i forhold til, at der er rigtig mange virksomheder, der ser det som lidt en black box, hvordan man bliver udvalgt til skatterevision. Så det første spørgsmål kunne være, hvad er det egentlig, I lægger vægt på, når I skal udvælge en virksomhed til kontrol? Tune. Ja, nu sagde du, at du måtte spørge om hvad som helst. Det er jo ikke sikkert, at vi giver svar på det hele, men det der, det vil jeg godt give et bud på. I bund og grund, så det vi lægger vægt på, det man kan sige, det er to ting. Altså for det første kigger vi jo på, hvad er det for nogle oplysninger, vi har omkring virksomheden. Nu har vi jo lige allerede, Thomas har gennemgået en masse nye oplysninger, vi har. Dem skal vi sørge for at gøre tilgængelige i forhold til de folk, der sidder og skal udvælge de her sager til en revision. Mm. Så det er den ene del af det. Mm. Så samkører vi selvfølgelig de oplysninger og tjekker dem på kryds og tværs, som der er blevet redegjort for. Det andet, vi kigger på, det er jo nogle risikoområder, vi så har særlig fokus på inde i Skattestyrelsen.
Jeg vil sige, transfer pricing, det har været vedvarende risikoområde. Ikke? Så, så det er ligesom sådan en overordnet hat omkring transfer pricing, det er et risikoområde, og noget vi kigger på. Inden for transfer pricing, så kigger vi jo så også på nogle af de områder, som også noget af det, vi har kigget meget på gennem årene, det har været overdragelsessituationer, business restructuring, underskud. Så det er sådan det korte svar på det spørgsmål. Og ellers så kan der jo også være, at vi får bundne opgaver i forhold til for eksempel, der kan komme ny lovgivning. Nu har vi haft en tid med, ja, der kører nogle kontrolpakker, men der kører jo også samtidig nogle erhvervspakker, hvor man måske indirekte forsøger at understøtte investeringer i erhvervslivet. Det kunne være noget omkring forskning og udvikling, for eksempel. Nu har man lavet det her med et step up i forhold til fradragsretten på forskning og udvikling. Der kan man sige, der bliver det jo også en bunden opgave for os at gå ind og kigge på nogle af de her ting, der kan være vanskelige at opgøre. Hvornår er en udgift ind i forskning og udvikling, og hvornår er det noget andet, der er mine fradrag på. Yes. Ja, ja tak for det, Sune. Thomas, de datakilder, nu var du så venlig at fortælle os, at der var masser af datakilder derude. Hvad er det egentlig for nogle datakilder, I har adgang til? Altså, vi har adgang til en lang, lang række. Jeg tænker, de væsentlige, hvor vi nok kigger rigtig, rigtig meget på nu, det er jo DAX 6, der er på vej ind, hvor vi arbejder rigtig, rigtig meget med ligesom at få systematiseret det, og også om vi kan finde billedet ud af, hvad det er, vi får der. Så har vi jo CBC-rapporter, som giver også giver et godt indblik. Og så er vi selvfølgelig spændt på TP-dokumentationen, og hvordan vi kommer til at arbejde med den, når den kommer til at komme ind. Ja, præcis. Og nu allerede her for næste år, så får I jo indsendt en ordentlig skovfuld TP-dokumentationer. Og dem kan I jo så begynde at kigge ned i allerede på det tidspunkt. Og forestiller I jer, at TP-dokumentationerne allerede der vil blive en del af udvælgelsesprocessen? Altså at man ud over det rå data, der kommer ind, men også kigger enten maskinelt igennem TP-dokumentationerne eller manuelt? Altså der er jo stadigvæk lidt arbejde sådan på de tekniske løsninger, og hvordan det kommer til at fungere med afleveringen. Så vi ved ikke helt, hvilke muligheder vi får endnu. Men vi vil jo selvfølgelig forsøge at bringe det i spil. Også for selskabernes skyld finde de rigtige sager. Så det giver jo kun god mening, at vi ligesom kommer i dybden med de data, vi allerede har, og får dem analyseret og får dem bearbejdet. Yes. Så jeg tænker da nok, man vil opleve, at vi i en revisionsproces har været dybere, når vi starter, end vi tidligere har været. Ja, lige præcis. Og man kan sige, det her med at være dybere nede, tænker jeg, det bliver jo ikke bare lidt, men ganske meget derhen, at I har jo mulighed for at få hele TP-dokumentationen, eller ikke bare få den, I har den allerede, og kigge ned i den og gøre klar til at stille spørgsmål, hvor I tidligere, når I har skulle starte en skatterevision, så har I kun kigge i en selvangivelse og i et årsregnskab og lidt på nettet, og så ud fra det, så beder I om TP-dokumentationen, så går der 60 dage, før man får den, og virksomheden kan også lige bruge de 60 dage der til at sunde sig lidt, og muligvis også skrive lidt til i tillæg til TP-dokumentationen. Men derfra kan man sige, når I sender det første brev, når I allerede har været igennem TP-dokumentationen, så må det jo starte et helt andet sted. Eller hvad siger du, Sune? Ja, men det er forventning, og sådan skal det også være. Når skatteyder ligesom har sendt det ind til os, og når vi starter en revision op, så skal vi være velforberedt, og så har vi selvfølgelig gennemgået den dokumentation, der er indsendt. Og så har vi jo også på det tidspunkt et godt billede af, hvad er det, vi kontrollerer. Det har vi jo gjort op med os selv, siden vi så også begynder at indkalde materiale i forhold til den dokumentation, vi har gennemlæst. Så det kan man godt have en forventning om. Det er måske lidt på samme måde, som det foregår i dag, hvor man har de der 60 dage, og så har man på baggrund af det, så når vi har modtaget den her dokumentation efter 60 dage, så har vi også et stykke tid. Jeg tror, vi har sådan en intern regel inden ved os selv, om vi forsøger ligesom inden for 60 dage, så skulle vi også gerne have kigget det her igennem, så vi kan tage et indledende møde, hvis der er behov for det, eller i hvert fald sende nogle spørgsmål til skatteyder, typisk omkring noget afstemning og ting og sager i første omgang. Så på den måde, så skulle revisionsprocessen gerne kunne kortes lidt ned, fordi vi kan bruge tiden, inden den egentlig starter hos os. Yes. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at det er jo godt for alle, både for jer og for skatteyder, hvis der er en effektiv kontrolproces.
og selvfølgelig at dem, som har orden i penalhuset og orden på deres compliance, de ikke skal bruge tid på at snakke med jer. Men en af de ting, som måske også er noget, man overvejer ude i virksomhederne, det er, når nu I har haft kigget den her TP-dokumentation igennem, har haft snitterne ned i den, også manuelt siddet og bladret i den, og måske endda kommet frem til, at det er faktisk egentlig godt nok det her. Er det så noget, I har tænkt jer at meddele virksomhederne? Altså jeg tror, som udgangspunkt, så er det indsendelse af dokumentationen er en del af oplysningspligten. Og det vil sige, at det indgår som det materiale, der bliver sendt ind i oplysningspligten. Og på den måde, så bliver det jo behandlet som ligesom øvrigt oplysningsmateriale i dag. Og det vil sige, at man laver jo de visiteringer og risikovurderinger internt i Skattestyrelsen på baggrund af materiale, der er sendt ind. Mm. Hvis den visitering så fører frem til, at man vil indkalde noget yderligere materiale, så er det først på det tidspunkt, vi starter en egentlig kontrol, og det er først der skatteyder, om så må sige, får besked om, at vi har gennemgået materialet, som jeg jo lige har sagt. Så. Mm, ja. Så, og det kan man også sige, fordi afgrænsningen af, hvornår er det ellers, man skal tage fat i skatteyder. Vi får jo en stor mængde data ind, og vi vil jo lave nogle, screeninger af det, blandt andet via kontoret i forhold til kombineret med nogle andre oplysninger. Så det er også svært ligesom at definere, hvornår er det, vi har været helt igennem en, om man så må sige, fuldstændig risikovurdering af. Men jeg forstår godt, at der kunne være en interesse for virksomhederne i at få at vide, hvordan ser vi egentlig på det materiale, de troligt sender ind hver år. Nu har vi sendt den her dokumentation ind, lad os sige det. Det kunne man godt forestille sig i 5 eller 10 år, og man aner ingenting om, hvordan vi ser på det. Og der også præcis. Noget af det. Man ved jo ikke engang, om I har kigget på det, eller om I har været det igennem. Nej, men der vil vi også gerne opfordre til at tage kontakten, fordi så vil vi jo hjertens gerne også tage et møde omkring, hvordan vi ser på det her materiale, og fordi så skatteyder også kan få noget tilbagemelding omkring det. Så det er den måde, vi vil angribe det på, sådan i første omgang. Men, og jeg vil da også sige, at vi vil da også tilstræbe os på at gå igennem det materiale, der bliver sendt ind til os. Men det er klart, vi er jo også nødt til at kigge på, hvad vi har af ressourcer. Og vi skal jo selvfølgelig prioritere ressourcerne der, hvor der er en væsentlig risiko. Det er klart. Man kan sige, at det indirekte signal er, at hvis man ikke har hørt noget fra i overfis, så er det jo også formentlig, fordi at vi ikke synes, der er en helt stor risiko omkring det. Yes, no news is good news. Ja, det kan man sige. Ja. Yes. Thomas, alt det her information, du nu kommer til at få ind, der er jo en eller anden form for risiko for, at de virksomheder, der har sendt det ind, måske ikke helt afstemt det, eller der kunne være nogle forskellige grunde til, at datakilderne er forskellige. Det kunne være noget var group gap, og noget var local gap, eller det kunne være nogle andre ting. Nu når du i den her visiteringsproces sidder med alle de her data, og det er i hvert fald for din stol ikke er data, der så stemmer sammen, hvad vil det så egentlig betyde for den proces, du så kigger ind i? Sige, som udgangspunkt, så er vi jo godt klar over, at der kan være en uoverensstemmelse på dataene, som ikke måske skyldes der en oplagt kontrol. Men det vil jo selvfølgelig indgå som et element i den risikovurdering, vi laver på vores udsøgninger. Og det kan jo være noget af det, vi kunne finde på at stille spørgsmål til, og gerne vil undersøge lidt nærmere. Men det er jo ikke sådan, at vi kommer ikke til at lave en liste, hvor alle uoverensstemmelser ryger ud, og så er det kontrollisten, vi kører på. Nej, okay, fair nok. Så der kommer også til at være nogle øjne på. Mm. Præcis, så det bliver ikke rent maskinelt. Det bliver også en vurdering af, hvor store er de forskelle, og selvfølgelig også, hvad viser de data, så der kommer ind. Yes. Meget apropos, så kommer der en ny rapportering, der er den her DAC 6 Mandatory Disclosure Reporting, hvor det her potentielt, og nu sætter jeg med streg under potentielt, aggressiv skatteplanlægning skal indsendes. Og nu jeg sætter meget streg under potentielt, så er det, at rigtig mange virksomheder, for eksempel ved et opkøb, og hvor man efterfølgende skal integrere den her nye virksomhed i sin egen koncern, ofte ville skulle lave nogle omstruktureringer, der gør, at man ville skulle lave en indrapportering. Hvis man laver sådan en indrapportering efter det her nye DAC 6, er det så noget, som automatisk vil gøre, at I vil gå ned og kigge manuelt i det, og eventuelt starte en revision op? Ej, der vil også på det være en visitering, også maskinelt på forkant. Så det er ikke, igen, det er ikke ens betydende med, at man får en kontrol, at man indberetter noget. Nej. Altså langt, langt de fleste af de indberetninger, vi får, forventer vi selvfølgelig, de er helt i orden, når der ikke er noget, som vi har behov for at sidde yderligere på. Yes. Og det tror jeg faktisk, det er noget, som jeg ved rigtig mange virksomheder, det ligger mig rigtig meget på sinde, det her, om man er ligesom
allerede sige, at man har lavet en aggressiv skatteplanlægning, ja. Bare det, man indsender. Ja. Så, men hvis jeg vil sige, i forhold til det, der er det jo også klart, nu har man jo i forhold til DAC 6, der er man jo prædefineret noget, der skal indsendes, uanset hvad, nogle givende situationer. Det kan være noget omstruktureringssituation, eller det kan være en overdragelsessituation. Og der har man allerede sagt, alene af den grund, så skal man sende det ind. Så derfor så får vi jo også nogle oplysninger, som vi ved, som er jo en del af den måde, man driver forretning på, om som ikke nødvendigvis har noget som helst at gøre med aggressiv skatteplanlægning. Det er bare ganske almindelig strukturering af virksomheden. Så det er vigtigt at understrege. Derfor så er det også, som Thomas han siger, vi vil kombinere de data med de øvrige data, vi har, og så på baggrund af det vil vi jo vurdere, er der så grundlag for, at vi skal starte en revisionssag op omkring det. Og det vil da også være forventningen, at vi kommer til at gøre. Ja. Yes. Og apropos det, du også sagde ved din præsentationsugne, det her, men der er en mulighed for at komme op og tage en dialog med jer. Jeg ved, der er flere af mine kunder, som har været op og tage en dialog. Det er så primært med Niels, men også med Henrik eller nogle af de andre. Hvis man alligevel skal lave en DAC 6-rapportering, og man ved, at det er noget, I kommer til at kigge ind i, så kunne det måske være, at det var en god idé at tage en dialog om, hvordan I så på det her allerede upfront. Ja, altså det er at sparke en åben dør ind, fordi det er jo det, vi gerne vil. Altså vi vil jo særlig gerne i dialog der, hvor skatteyder ligesom skal ind og selvangive, og hvor man måske, kan der være et eller andet, man kan være i tvivl om, det kan være den ene ting. Den anden ting kan være, at man måske gerne lige vil give det et par ord med på vejen, hvis man sender den her DAC 6-oplysning ind, så man ligesom fortsat i kontekst af, hvad er det egentlig for en rapportering, der er lavet, hvad er det for noget, der er sket i koncernen, siden vi laver de her ting. Så det vil vi være meget åbne over for. Det er jo altid, igen er det her jo altid sådan, det er jo altid let at sige, at vi er åbne over for de ting, men det er, grunden til, at jeg siger det er, selvfølgelig har vi nogle ressourcer, der begrænser, men det er faktisk en strategi, vi har inden Skattestyrelsen. Altså vi vil gerne frem i vores forretningsmodel, som vi kalder det inde ved os, og det betyder på jævnt dansk, at vi skal væk fra og lave gammeldags kontroller af de år, der er selvangivet, og så over til i højere grad, siger jeg så, fordi det bliver vi ved med at lave, men at komme i dialog med skatteyder, også forud for selvangivelsen. Og nogle gange kan det ikke nødvendigvis blive forud for selvangivelsen, men hvis man så har været i dialog med os omkring et spørgsmål, så kender man også vores holdning, i hvert fald i forhold til næste gang, man skal lave en rapportering. Så det vil vi være meget åbne over for. Okay, ja. Yes. Jamen, det lyder rigtig godt. Ja. Jeg kan se, at vi er ved at løbe lidt tør for tiden, men der er sådan en enkelt ting, jeg godt kunne tænke mig, at vi berørte inden, og det er det internationale aspekt, også i relation til alle de her data, og til det samarbejde, som I har med andre skattemyndigheder. I forhold til skatterevisioner sammen med andre, eller det her nye ICAP-samarbejde, hvordan ser I på det, Sune? Altså det er jo, igen er det jo en måde at skabe sikkerhed for skatteyder. Det er jo en måde, hvorpå man kan samordne nogle kontroller, hvis vi tager joint audit, vi tager multilaterale kontroller. Så det ser vi jo positivt på, hvis man kan sige det på den måde. Det vi jo også er bevidste om, det er, at vi ved også, at det er noget, der kræver mange ressourcer. Så derfor igen er det noget, vi vil gerne lave de der ting. Der hvor vi har brugt mest multilaterale kontroller, joint audit, jamen det har enten været den ene, har været, hvor det måske har været på forespørgsel fra skatteyder. Skatteyder har måske, vi har sat gang i en transfer pricing revision i Danmark, samtidig kan skatteyder oplyse om, at tyskerne er i gang med at kigge på det samme. Lad os tage sådan et eksempel, der giver det rigtig god mening. Skatteyder er egentlig ikke, der er ikke noget aggressiv skatteplanlægning eller noget som helst. Der er man bare interesseret i at vide, hvad skal jeg betale i Danmark, hvad skal jeg betale i Tyskland. I den sammenhæng, der giver det rigtig god mening, at man så ligesom får initieret, at man kan få snakket sammen på tværs af landegrænserne i selve revisionen, så man undgår en efterfølgende MAP-sag. Yes. Erfaringen er bare, og det er jo lidt det, der er bagsiden af medaljen, det er, at det er også ressourcetungt, og det kan også være ressourcetungt for skatteyder, at man skal koordinere de her ting, men man vil gerne arbejde videre med det. Også noget andet, der kan man sige, noget af det, der er oppe i tiden, det er jo de her fælles risikovurderinger på tværs af myndighederne. Man kører de her ICAP-projekter, som nu også går over og bliver et OECD-projekt. Det er igen det her med, at vi kan lave nogle fælles initiale risikovurderinger af virksomhederne, og så kan vi give en tilbagemelding til virksomhederne ud fra, hvad er det for nogle risici, vi ser, og så har skatteyder det at forholde sig til. Så ja, vi vil gerne arbejde videre med det, men vi skal selvfølgelig også være realistiske i forhold til, hvor lang tid det tager. Men igen, er det et ønske for skatteyder, og det ved vi, der er rigtig mange skatteyder, de ønsker jo egentlig, vi vil gerne have noget sikkerhed omkring de her ting, så vil vi også godt forsøge at bruge nogle af de ressourcer, vi har på at medvirke i sådan en proces.
Ja, og jeg kan i hvert fald sige, at vi har i hvert fald nogle kunder herinde, som har været yderst tilfredse med at komme op og tage nogle af de her dialoger. Jeg ved også godt, at der er andre, som har haft andre oplevelser, ja, men jeg kan i hvert fald sige, at der er også nogen, der har positive oplevelser. Det er godt at høre. Yes. Jamen, så tror jeg, vil sige tusind tak for, at I kom ind og besøgte os, Sune og Thomas, og I skal være meget velkomne en anden gang. Ja. Og så er jeg sikker på, at vi kommer til at mødes igen med dialoger, enten som den her, eller sammen med virksomheder. Jeg tænker, tak fordi vi måtte komme. Så. Yes, og så har vi fået lov til at tage næste bud på det spændende ved transfer pricing dokumentationer og skatterevisioner i fremtiden. Det er Asger og mig selv, der skal underholde jer med det. Til at starte med vil jeg prøve at trække tråde tilbage til den måde, vi lavede TP-dokumentationer tilbage i 2006. Jeg tror også, Sune han sagde lidt om det, at det var måske en lidt anden måde at arbejde med TP-dokumentationer på dengang. Og fordi vi ikke havde så meget andet guidance end den her bekendtgørelse, så var det rigtig meget den, vi kiggede på. Vi kiggede nemlig på, hvad stod der for nogle overskrifter, der skulle være der. Og så blev det sådan lidt mere skemaagtigt, at man sørgede for, at der var alt det indhold, som de her overskrifter, de ligesom bejlede til. Hvis man kigger på, hvad der står i bekendtgørelsen, så står der, at man skal beskrive noget faktum, man skal have en funktions- og risikoanalyse, og så skal man have en sammenlignelighedsanalyse. Og så var der sådan men dog, hvis man skulle lave en benchmark-analyse, så behøvede man ikke at lave det. Eller man kan i hvert fald vente, til man blev spurgt om det fra skatsiden. Så man kan godt sige, sådan lidt karikeret, at det var meget fokuseret på det formalistiske, altså på, at man havde alt det her, der nu var på under alle de her overskrifter, og ikke så meget på det kvalitative indhold, og i særdeleshed på sammenlignelighedsanalysen. Det blev måske nok undervurderet en lille smule. Det har udviklet sig. Og der er virkelig sket meget siden dengang. Og nu har vi listet lidt op nogle af de ting, der er sket. Det er noget af det, der er sket rimelig for nyligt, som følge af primært BEPS-projektet. Og BEPS-projektet blev egentlig startet ud fra, at de rige lande mente, at de fik for lidt i skat. Og grunden til, at de fik for lidt i skat, det var, fordi de ikke rigtig kunne finde ud af at krasse penge ind fra virksomheder. Og det var der ligesom to grunde til, og den vigtigste i deres optik, det var, at der er asymmetrisk information. Det vil sige, I som virksomheder, I sidder med hele informationen, I ved alt om transaktionerne, prissætningen, alt faktum, hvorimod skattemyndighederne, de ved ingenting. De har kun selvangivelse og forholde sig til. Og det mente det var lige lidt nok, og nu nævnte Sune de her oliedomme, og de her de tidlige TP-dokumentationsregler var jo egentlig for at counter det, og der kan man så sige, at de her nye regler giver så yderligere værktøjer til skattemyndighederne. Og hvis man kigger på, hvad det så er, der kom ud af APEPS-projektet på informationssiden, jamen så har man fået masterfile og localfile, og det er egentlig ret meget den samme dokumentation, som det, der lå i de tidlige dokumentationskrav der tilbage fra 2008. Der er bare meget mere guidance på, hvad der skal være, og ikke mindst er det et helt af den detaljeringsniveau, der bliver forventet. Ved siden af det, så er der også de her CBC-reporting, hvor man skal informere om, hvad der sker i hele koncernen, således at man ikke kun sidder og kigger på en relativt smal masterfile, og så en localfile, og så ikke rigtig ved, hvad der sker ude i resten af verden. Nu kommer den her CBC-rapportering, hvor der kommer en masse data om indtjeningsniveauer med videre ude i resten af koncernen. Og så, som Thomas også var inde på tidligere, så er der kommet det her DAC 6, hvor man skal rapportere om, hvis der er noget, men der kan være potentielt aggressivt skatteplanlægning. Som vi vil lægge mærke til, så er 6-tallet, det er jo et tal ud af flere, og det er simpelthen et spørgsmål om, at der også allerede er en række andre DAC'er, og der kommer også flere i fremtiden. Og de her DAC'er, de er egentlig et udtryk for, at EU-kommissionen har sørget for at implementere en lang række yderligere direktiver, der kan sætte yderligere fod i at få
flere informationer fra jer, der ved det hele, ud til skattemyndigheden, der ingenting ved. Og som vi jo har hørt fra Thomas, så er man jo først nu ved at finde ud af, hvordan de skal bruge alle de her informationer. Det er de ikke sådan rigtig kommet til, hvordan man skal bruge det struktureret nu. Så har der været en retspraksis, eller en udvikling i retspraksis, primært her end over det sidste års tid eller andet, med Microsoft, Adecco og Echo, hvor det primære budskab i virkeligheden er, at bevisbyrden hos skattemyndighederne, den er relativt hård. Nemlig, de skal faktisk bevise, at den sammenlignelighedsanalyse, man laver som skatteyder, den er faktisk ikke helt god nok, og de kan sætte noget i stedet for, der er bedre. Og det, der er fælles for alle tre af de her domme, det er, at det mente Højesteret og Vesterlandsret ikke, at skattemyndighederne havde løftet bevisbyrden for. Og derfor så mente skattemyndighederne endnu en gang, ligesom med oliedommen dengang, at der er behov for nye værktøjer. Det er ikke et spørgsmål om, at prissætningen var korrekt. Det var et spørgsmål om, at skattemyndighederne ikke har de rigtige værktøjer til at kunne, revidere tilstrækkeligt rigtigt. Og i særdeleshed spørgsmålet omkring skønsmæssige ansættelser har været meget magtpålæggende for skat. Det her, hvornår kan man egentlig sige, at så ligger bevisbyrden ikke længere hos skat, den ligger hos skatteyder. Og der bliver det jo meget klart, hvis ikke den ligger klar på indsendelsestidspunktet til P-dokumentation, altså alene på grund af den formelle ting, hvis ikke man indsender der, så vil man formentlig få en bøde, og nu kan skat så også skønne over, hvad indholdet skal være, uanset hvad der så må stå i TP-dokumentationen, og hvilke oplysninger man kommer med efterfølgende. Og det er jo super interessant. Så kan man jo altid se, om domstolen også er enige i det, men det er i hvert fald det, der står i lovgivningen. Samlet kan man sige, at det, der kommer til at være fokus på i pricing-dokumentationer fremadrettet, jamen det vil først og fremmest være data og datakonsistens, altså al den her information, som vi indsender til skattemyndighederne. Er der konsistens i den, eller står der noget, der er forskelligt i regnskabet, i CPC-rapportering og i jeres TP-dokumentation og muligvis i jeres skemaer til kontrollerede transaktioner, eller noget af den anden data, der bliver indsendt til skattemyndighederne. Så vil der være rigtig meget fokus på sammenlignelighedsanalysen, fordi når man kigger på de tre domme, jamen så har de været super fokuseret på lige præcis sammenlignelighedsanalysen, fordi det er den, hvor man faktisk kan vise eller bevise, at ens priser de er armslængde. Og selvfølgelig skal man have styr på sin faktum og sin funktions- og risikoanalyse. Hvis ikke man har grundlaget i orden, så kan det selvfølgelig være hele sammenlignelighedsanalysen falder, netop fordi der ikke er sammenlignelighed, fordi man har beskrevet noget forkert faktum. Men det vil formentlig være det, der vil være fokus på i fremtidens skatterevisioner. Og når vi så kigger på data, og man så siger, men hvorfor er det så, at data det kommer til at være så vigtigt? Og hvis vi prøver at sammenligne her, hvordan en skatterevision vi siger ja i dag, cirka i dag, og i hvert fald for lidt tid siden, jamen så kan man se, at der i de historiske forløb af en skatterevision, så havde skat relativt lidt at kigge i. De havde selvangivelsen, de kunne kigge et årsregnskab, og så kunne de slå det op på Google eller anden søgemaskine. Og så kunne man lave nogle udsøgninger, og nogle gange kunne man få hjælp nogle forskellige databaser, der havde noget regnskabsdata. Men det er også nogenlunde det. Så udvælger man derfra, hvad det er for nogle virksomheder, der skal udtages til kontrol. Og så bad skat om, at man kunne indsende TP-dokumentationen. Og så går der 60 dage, hvor man lige havde tid til at læse TP-dokumentationen igennem. Og eventuelt sikre sig, at hvis der var noget faktum, man havde fået udladt eller noget andet, man skulle lægge til, så kunne man jo lave en tillæg til den her TP-dokumentation, inden man sendte det ind. Og så gik selve revisionen i gang på det tidspunkt. Når man så kigger på også det, som Thomas fortalte om før, så er det et helt andet apparat, man har til rådighed. Helt anden information, man har til rådighed, når man starter revisionen. For det første, så er der de her DAC 6-rapporteringer, der er country-by-country-rapporteringer.
Der er de her databaser, de er blevet stærkt udbygget, så det vil sige, at skat har egentlig adgang til regnskabsdata fra de fleste virksomheder over hele verden. Det, der står i på internettet, er blevet ganske meget udbygget, kan man også roligt sige. Der er aviser og andet, som man kigger i på ret fast basis. Og så ikke mindst, så kigger man, eller man fra næste år, jo har muligheden for simpelthen at gå ned og kigge direkte i masterfile og localfile, og lurer mig, om ikke også man sørger for at gøre det her søgbart, så man også kan søge i det i den der udsøgningsproces, så man simpelthen også kan bruge data deri til at finde frem til, hvem det er, man skal have udtaget til skatterevisioner. Og det vil sige, når man har al den data, man allerede har læst TP-dokumentationen, og man allerede har dannet sig en ret klar opfattelse af, at her der er et eller andet, som man er nødt til at foretage en yderligere kontrol af, så starter man jo et helt andet sted, end når man kun har læst selvangivelse og årsregnskabet. Det er bare et helt andet sted. Afgjort. Og så kan vi vel sige, det er dem, vi har hørt om i dag, DAX 6 og Country by Country, men vi har også talt om SAFT, og vi har talt om udveksling af informationer mellem myndighederne. Og, altså, der er jo masser, der er masser at gribe fat i. Præcis, der er masser og masser af informationer, som vi jo slet ikke lavede et jeg vil sige, fyldeskørende eller udtømmende billede af det her. Og nu talte jeg med Sune lidt ud på gangen, inden vi startede, og han sagde, at nu kommer der også DAX 7. Kommer til implementering nu, men der kommer også en lang række derudover. Og vi ved også, at OECD, når de skal lave en revurdering af BEPS, så er det en af de ting, de vil kigge på, det er, får vi nu også tilstrækkeligt med information? Skattemyndighederne, de føler sig nemlig stadigvæk derhen, hvor de mener, at der er en klar asymmetrisk information mellem, hvad de har adgang til information, og hvad I har adgang til information. Det, der selvfølgelig kan være interessant at se, når man nu er skatteyder her, og man nu ikke lige får de der 60-dages betænkningstid, inden man får indsendt CP-dokumentationen, men egentlig bliver ramt sådan relativt lige på og hårdt med nogle formentlig relativt kvalificerede spørgsmål. Og skat, de har sammenholdt alle de her datakilder, de har, at der så muligvis er noget inkonsistens imellem de her forskellige datakilder. Det kan være noget så simpelt, som at man har trukket det forskellige data fra forskellige datapunkter. Det kan være noget af det kommer fra lokale regnskaber, noget af det kommer fra grupperapportering, og noget af det kommer fra, hvad de har udsøgt på internettet, eller fra de her databaser. Vi ved at fra historisk, at der er forskel på det, der står i databaserne, og det, der står i regnskaberne. Ja. Der er alle mulige steder, hvor der kan være, ligesom, kilder til, at der er inkonsistens i den her data. Så hvis man som skatteyder skal stille sig bedst muligt i den her situation, så kan man sige, at man kan gøre noget i forhold til udsøgning og visitation. Nemlig, man kan lave en knaldhamrende god transfer pricing dokumentation, der svarer på alle de spørgsmål, som skat måtte have. Det kan godt være, at det bliver lidt dyrt og lidt tidskrævende, men det er en måde at gøre det på, så man egentlig sørger for, at alle de usikkerheder, som skat måtte stå med, de bliver svaret på her. Det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på kunne være, at man kigger rigtig meget ind i al den data, der er til rådighed for skattemyndighederne, og simpelthen sørge for selv at matche det op, sådan at man ved, hvad det er for en konsistens eller ikke konsistens, der måtte være i den her data, og egentlig har svar parat på den her del af det. Og så ved vi vel også, Kasper, at der er nogle transaktioner, der interesserer dem mere end andre. Vi ved, at en licenstransaktion til et lavskatteland vil interessere dig mere end måske et management fee fra Tyskland, og vi ved, at en omstrukturering vil interessere dem mere osv., så man kunne måske prioritere lidt også. Ja, præcis. Og man kan sige, at mange af de der ting, som bliver rapporteret i DAX 6, er i hvert fald nogle af de ting, som er interesse for skat. Og som jeg også sagde tidligere i vores paneldebat her, så er der faktisk også en række virksomheder, som har valgt at sige, men jeg vil egentlig hellere tage en dialog up front, sådan som man har dels benefit of the doubt, at man selv siger, at man er lidt usikker på, hvordan man skal gøre tingene, og dels også har mulighed for at sige, en good faith komme og sige, kan vi ikke lige diskutere det her, inden jeg laver min selvangivelse.
Og det er i hvert fald min opfattelse, at der bliver taget vældig godt imod det. Både for Sune og skattemyndighederne generelt, fordi det ligger i hele deres strategi. Men egentlig også, fordi de jo gerne vil have en åben dialog, sådan helt generelt fra skattemyndighedernes side. Jeg er enig. Det vil jeg gerne gentage. Det er bestemt også min opfattelse. Yes. Lige ved siden af det her, der vil jeg gerne lige gentage en enkelt ting, men vi ikke har med her på den her informationsliste. Og det er, at ved siden af alt det, der er her, helt specifikt en af de her højesteretssager, der var, der blev der henvist til en konkurrenceretssag, som man har haft og ført ved EU. Og det er pludselig fortaget noget, som man har ført i en anden sag, i en helt anden kontekst, 10 år tidligere, hvor man har sagt noget, som så var modstridende med det, man sagde i sin funktions- og risikoanalyse. Det kommer altså lidt bag på skatteyder her. Så man skal i hvert fald være helt sikker på, at man også har fået kigget den der internet derigennem, og hvad der ellers er, fordi det er altså noget, at skat de bruger noget tid på. Og så er der endelig de her ting, hvor skat de har valgt at købe ind af informationer, eller få tilsendt informationer fra for eksempel Panama Leaks, Lux Leaks, nogle af de der CD-ROM'er, der blev stjålet og lækket med data på rige mennesker, der havde penge i Schweiz med videre. Det skal man jo også være sikker på, at alt det, som vi ikke har indsendt, at det kan faktisk godt være, skat de får adgang til det. Det skal man i hvert fald bare være opmærksom på. Og spørgsmålet er så, hvordan får vi så stillet os selv i en bedst mulig situation, hvis man skal lave den rigtige transfer pricing, nu siger jeg transfer pricing dokumentation, men hvis man bare laver sin transfer pricing dokumentation, lige efter man har blevet færdig med sit regnskab, og man har 3 måneder, indtil man skal sende ind, så kan det godt være, at man får travlt, og det kan faktisk også godt være, at man kommer så langt som til at sige, det er faktisk ikke muligt for mig at få ændret nogle af de ting, som jeg har disponeret over i løbet af året. Så hvis man skulle have en lidt mere sådan holistisk tilgang til det, men så skal man ligesom starte oppefra i trakten og sige, hvad er det for en skattestrategi, vi lægger her i virksomheden? Er det 100% sikkerhed for, at alt det, vi gør, det er rigtigt? Altså, søger vi bindende svar og APA'er på alting, og vi lægger os altid 100% på den hvide side af den grå linje, eller søger man lidt mere mod, at man også skal optimere på effective tax rate. Når man så har fået lagt sin skattestrategi, og ved også, hvor meget man skal ligge i compliance kontra forlader sig på, at man ikke er helt 100% styr på compliance, det er jo også et spørgsmål om, hvad omkostninger der er på det. Så skal man lægge sig en politik, altså det, man vi kalder her, kalder TP planning, altså vi egentlig planlægger, hvordan skal vores transfer pricing så være i det næstkommende år. Når vi så har lavet den her politik, så skal vi skrive ned i nogle intercompany-aftaler, så det er klart og tydeligt, hvad det er, vi har aftalt, og hvad det er, politikken er. Så skal vi følge op på, at det vi siger, vi vil gøre, det gør vi også rent faktisk, og i det omfang, vi ikke gør det, jamen, så retter vi det til løbende i året. Så skal vi kigge på, om de forudsætninger, der ligger for den prissætning, vi har lavet, den nu også holder. Jamen, det kunne være, hvis man har lavet en omstrukturering, eller lukker et selskab ned, eller noget andet. Noget, som gør, at der skal være en ændring i den måde, vi prissætter på. Jamen, så skal vi have kigget på det, og så skal vi muligvis have revurderet vores TP-politikker, vores intercompany-aftaler, og køre det igennem med vores processer og controlling igen. Når vi så har gjort det, jamen, så skal vi igennem økonomisk analyse og beregning, og her, der skal vi også have kigget på alle de her data her, som vi talte om før. Vi skal sikre os, at alting hænger sammen, og vi kan trække de rigtige data ud af vores ERP-systemer og videre. Så skal vi have fundet noget sammenlignelighed, og det er det, vi har fået at vide for de her domme. Det er altså de her sammenlignelighedsanalyser, der vil være klart fokus på i forhold til, om man har løftet sin del af bevisbyrden. Så det er altså her, man skal sætte ekstra godt ind. Og hvis man har fået gjort alt det her i løbet af året,
og få lavet sine benchmarks, og det hele er på plads, jamen så er det jo i princippet bare at skrive det ned i sin CP-dokumentation. Og så står man i den stærkest mulige position i forhold til en transfer pricing revision, hvis vi har det hele på plads. Yes. Og så kan man så sige, nu sagde vi, det her, det er, så er vi klart over baren. Vi er faktisk helt deroppe, hvor vi er best in class. Spørgsmålet er, jamen, hvorhen ligger baren så? Hvornår kan man sige, at en TP-dokumentation er mangelfuld? Ja, Asger. Og det er svært at svare på, tror jeg. Især med alt det, der er sket lige nu med afgørelser. Men hvis vi lige prøver at trække os bare lidt tilbage og sige, nu fokuserer vi lige på data og på sammenlignelighed. Så har der været nogle gode pointer, både fra Skattestyrelsen tidligere i dag og fra Kasper nu her. Og der er jo faktisk to sæt data, der er vigtige for os. Det ene, det er, at vi kan trække vores egne data ud, sådan at vi rent faktisk kan lave den her afstemningskontrol, som Sune blandt andet var inde på. Det viser sig jo, at det kan være en større opgave, end man lige regner med, og meget ofte er der forskellige datakilder internt i virksomhederne, der skal kombineres. Og så er der jo den eksterne data, som man også skal have adgang til for at etablere det her sammenligningsgrundlag, som vi taler så meget om. Det, der jo er interessant, det er, som også er nævnt flere gange, det er, at både Sune og Thomas, de har jo en klar forventning om, at når Skattestyrelsen fremad går ud og laver revisioner, så er de faktisk allerede forberedte, når de kommer. Dels fordi de, som du nævner, har dokumentationen fra næste år, allerede har nok læst den, inden de tager kontakt til virksomheden, men også fordi de kan sammenkøre alt det her data, de får fra forskellige kilder. Så de er godt forberedte, og det betyder, at der hvor virksomhederne måske tidligere var dem, der var bedst forberedt, der kan det være, at der bliver lidt mere level playing field i forhold til forberedelsesdelen. Og så bliver jeg nødt til lige at repetere en lille bitte smule. Det er jo sådan, at formålet med dokumentationen, det er at sætte Skattestyrelsen i stand til at vurdere, om priser og vilkår de er overensstemmelse med armslængdeprincippet. Og det formål må vi ikke glemme, når vi står og diskuterer både indholdet af dokumentationen, når vi står og diskuterer sammenligneligheden, men også som Sune selv var inde på, så er det jo skatteyders ret stadigvæk at vurdere, i hvilket omfang en transaktion den skal dokumenteres. Men det lyder i hvert fald på mig, når jeg sidder og lytter til Sune og til Thomas og til dig, Kasper. Det lyder som om, at vi måske skal prøve sådan at få indsnævret vores TP-dokumentationer lidt igen. Den store brede funktions- og risikoanalyse er måske ikke 100% dækkende mere. Vi skal finde tilbage til nogle af transaktionerne. Sune nævnte selv delineation. Og vi skal finde tilbage til et måske mere målrettet sammenligningsgrundlag, og det kommer jo igen an på, men det prøver vi lige at komme tilbage til. Præcis, jeg tror netop, at det er, at hvis vi kommer med en konklusion i vores funktionsrisikoanalyser, og vi selvfølgelig kan stå ved det, og det er backet op af data og med videre, men det er den der konklusion, og måske ikke er det, at vi beskrevet alting i 100% i detaljer. Jeg er helt enig. Jeg er fuldstændig enig. Så hvad er det, hvis vi sådan kigger på de skatterevisioner, som vi har her i Deloitte? Hvad er det, man får en forhøjelse på basis af? Og det er måske rimeligt nok at sige, at man får sjældent en forhøjelse, fordi man har været ikke så grundig med en funktions- og risikoanalyse. Man kan selvfølgelig skrive en forkert analyse, og så kan man godt risikere, at det betyder noget for en forhøjelse. Men normalt er det ikke der, den kommer. Forhøjelsen den er som oftest, fordi vi har svært ved at skaffe egne data og lave afstemningskontrol. Og den kommer oftest, fordi vores sammenligningsanalyse simpelthen ikke er tilstrækkelig. Den behøver ikke nødvendigvis at være dårlig, men den er i hvert fald ikke tilstrækkelig. Og på planchen, vi har på skærmen nu, har vi prøvet bare sådan for sjov, og det er selvfølgelig et tænkt eksempel, lige at tage en beskrivelse, sådan en økonomisk analyse med fra en klassisk rapport, hvor vi i tabellen nævner transaktionsparterne, transaktionsbeløbet, hvilken metode vi har brugt, og nede i teksten nedenunder, så skriver vi, at vi har brugt en kost plus 5, og det mener man i øvrigt, at det er korrekt. Det, der jo så er ved lige præcis den her retfærdiggørelse af transaktionen, det er, at vi kan ikke se, kostgrundlaget er opgjort korrekt, om de 5% er tilskrevet korrekt, og vi kan faktisk heller ikke se, om de 5% det er noget, vi har fundet nogle steder, og at det er korrekt. Så vi kunne måske godt frygte, at en konklusion som den her, den fremadrettet, vil være kraftigt udfordret, vil jeg sige, fra Skattestyrelsen,
og naturligvis under den forudsætning, at der er tale om en væsentlig transaktion, som Skattestyrelsen er interesseret i at revidere. Men hvad gør man så i stedet for? Jamen, vi har jo selvfølgelig et bud på, hvad man kunne gøre, og det bud, det er, at det er at bruge mere energi på sammenlignelsesanalysen, end det, vi har gjort hidtil. Og vi har stor forståelse for, hvorfor vi igennem de sidste 20 år har skrevet dokumentationer, som vi har skrevet dem. Det har nemlig været, der har været en vis forståelse, vil jeg sige, mellem omfanget af dokumentationen og indsatsen på sammenligningsanalysen og den måde, skattemyndighederne har revideret og samtalen i løbet af revisionen. Vi vil dog lige gentage, at det, vi skal med sammenligningsanalysen, det er, at vi skal demonstrere, at priserne for de koncerninterne transaktioner er sat i overensstemmelse med, hvad vi ville handle med en tredje mand. Så det er helt grundlæggende for det, vi skal i gang med. Vi har medtaget de 9 trin fra OECD på højre side af planchen, og de illustrerer meget godt de tanker, man skal lægge i sin sammenligningsanalyse. Og om inden nogle af dem de måske forekommer åbenbar, så er der faktisk værd at bruge lidt tid på hver enkelt punkt lige til at overveje. Den første for eksempel, uden at vi skal gå i dybden med dem alle sammen, fastlæggelse af analyseperioden. Normalt vil vi jo nok ikke være i tvivl om, at det er indkomståret, som vi skal gå ind og lave en analyse på. Det tror jeg, at mange af os kan blive enige om, og vi vil også have nogle TP-veteraner, både her i huset og ude i industrien, som allerede på nuværende tidspunkt vil sige, at de kender deres TP-metoder, det er en ongoing forretning, de har, og derfor behøver de måske ikke at bruge så meget tid på det. Men vi har også tidligere haft nogle webinars om corona og hvordan coronakrisen den har påvirket. Og der kan man sige, bare inden for et indkomstår har vi kunnet se, at der kan vi have meget store udsving, og derfor kunne det være, at vores analyse selv inden for året måske skulle tilgås på forskellige måder og med forskellige sammenligningsgrundlag som det ene. Det kunne også være, at vi i forskellige brancher har forskellige produktcyklus, som vi skal tage højde for og dermed tilrette vores analyse i forhold til det. Det kunne være en projektvirksomhed, hvor projektet måske tager flere år, før vi kan gå ind og se den egentlige projektøkonomi. Der kan vi heller ikke måle på et enkelt år nødvendigvis. Så der vil være nogle elementer i allerede, når det kommer til analyseperioden, som man kan med fordel gå ind og kigge på. Så kommer der nogle flere elementer, eller de her trin, som man skal gå ind og kigge på, og mange af dem kender vi. Vi kender branchemæssige forhold, vi kender sammenligningsfaktorerne med produktkarakteristika, økonomiske omstændigheder, funktions- og risikoanalysen, strategi og kontraktsvilkår, og hvad de ellers hedder. Som vi helt utvivlsomt fortsat vil skulle tage væsentlig stilling til, men som vi drøftede før, så vil et godt bud være, at vi måske skal tage mere stilling til nogle af de her elementer end andre, hvor den her fortælling, som vi har haft i funktions- og risikoanalysen, den måske skal afløses af sådan lidt mere specifik information om visse af transaktionerne i hvert fald. Helt sikkert. Helt sikkert. Så er der to meget vigtige punkter, synes jeg, i den her nitrinsraket, nemlig den interne COP og den eksterne COP. Og jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der vil sige, at det har de undersøgt mange gange, og de findes ikke. Til gengæld kan vi så konstatere fra Deloitte, at vi ser flere og flere sager, hvor en potentiel COP faktisk bliver bragt på banen af skattemyndighederne, og hvor vi bliver udfordret, og vi har måske endda set det helt ind i landsskatteretten og videre ind i domstolssystemet. Ja, man kan sige, at Adecco-dommen, som var nået helt til højesteret, der var en TP-dokumentation, der ikke indeholdt en intern COP, selvom det var en ganske glimrende intern COP, og den her interne COP kom frem i landsskatteretten, og var i virkeligheden den der afgjorde sagen. Så hvis man havde gjort sit forarbejde endnu bedre, end det var gjort i den her sag, jamen så havde man muligvis kunnet undgå helt at køre så lang en sag. Det ved jeg ikke helt om var tilfældet. Jeg tror, Skat havde en anden holdning også til den interne COP, men det er i hvert fald helt sikkert, at det er noget, der skal undersøges. Og ikke mindst på grund af det, der står nederst der, Asger.
fastlæggelse af priser og vilkår. Ja, og så det, at COP-metoden er at foretrække frem for alle andre undskyld, metoder. På den anden side. Ja, det var på den anden side. På venstre side. Jeg er fuldstændig enig. Ja. Den skal nemlig undersøges. Og jeg vil tro, at vi blandt os to bare, uden at tage vores andre kolleger med, så vil jeg tro, at vi har over en håndfuld skatterevisioner, hvor en COP faktisk er på banen, og hvor det til tider i hvert fald volder visse problemer for diskvalificeret den her COP, selvom man jo fra koncernens side måske har valgt en mere klassisk TNMM-metode til at retfærdiggøre på. Fuldstændig. Så det er et ret vigtigt element, har vi lært her over de sidste par år, og jeg er helt enig, at der er en Adecco-sag, som nok har gjort det mere præsent end nogensinde. De sidste elementer, der kommer derned af, valg af TP-metode og den nøgletal, vi vil teste på, vil jeg måske ikke gå så meget i dybden med. Man kan dog sige, at i det omfang, man ikke kan finde noget internt sammenlignelig data, så skal man jo finde noget andet. Fordi vi er ved at være der, hvor hvis ikke vi har en analyse, altså den planche, vi viste lige før, så har vi sandsynligvis heller ikke dokumenteret, at vi handler på armslængdevilkår. Så noget skal findes. Der er selvfølgelig altid internettet, man kan lede på, og hvis man er dygtig til det, så vil jeg ikke afvise, at man kan lykkes med det, lidt afhængig af kompleksiteten af transaktionen af mit bud. Men ellers så er der jo et antal databaser og andre informationskilder, som vi for eksempel går ind og benytter, når vi skal lave noget. Det kunne være sådan noget som TP Catalyst, når vi laver sammenligninger med regnskabsdata, hvor vi finder store populationer af sammenlignelige selskaber, og så prøver vi at sammenligne mere på et EBIT-niveau meget ofte end på prisen på transaktionen. Men TP Catalyst for eksempel, det kunne være, hvor vi bruger Moody's Risk Calc eller Implied Ratings til kreditvurderinger og rentefastsættelser på lånene. Og det kunne være, hvor vi bruger KT Mine eller Royalty Stat eller noget andet i forhold til at gå ind måske og prøve at teste en royalty-transaktion, hvis ikke vi vælger at lave et indirekte test på det, som vi måske også i virkeligheden ser mere og mere. Man skal jo også tale om kvalitet i det eksterne data. Summa summarum, tror jeg, vi kan konkludere, at konklusionen på sammenligningsanalysen på den forrige slide, den er nok tenderende mangelfuld fremadrettet ud fra det, vi har set fra OECD, den danske lovgivning og den fortolkning, vi har hørt fra Sune og Thomas tidligere i dag. Og den sidste planche, vi lige har med her, er ikke en, vi skal bruge en masse tid på. Den er til illustration af, hvad det er, vi gerne vil nå frem til, nemlig at sige, en god sammenligningsanalyse og en god retfærdiggørelse af, at vi handler på armslængdevilkår, den indeholder tre ting. Den indeholder, at vi kan afstemme tallene, vi ved, hvor de kommer fra, og de er opgjort korrekt. Vi har en sammenligningsanalyse eller en ekstern analyse, intern analyse, hvor vi har fundet ud af, hvad profitten skal være, i det her tilfælde en markup, og vi kan se, at markuppen den er ganget pænt på den base, der er, og så kan vi konkludere, at vi mener, at transaktionen den ligger inden for det range, der udgør et armslængdeinterval. Så ved at have de her tre elementer, så har vi en god retfærdiggørelse og en god sammenligningsanalyse. Og så vil jeg lige ganske kort slutte af med at sige, at det vi alle sammen skal tænke på, når vi laver en dokumentation, det er naturligvis de overvejelser, som Skattestyrelsen måtte have i en revision. Det er jo dem, vi gerne vil adressere, og nu hvor vi skal indsende dokumentationen, og de forbereder sig, inden de kontakter os, så vil vi jo gerne være bedre forberedt, og vi vil gerne have, at Skattestyrelsen er bedre oplyst. Og så vil vi gerne undgå, at vi laver fejl. Det vil sige, vi vil gerne kende den rigtige data, og vi vil gerne have konsistens i data. Vi vil gerne have stemt af for at gentage Kasper til regnskaber, CBC-rapportering, kontrolleret transaktionsbilag til selvangivelsen osv. osv. Vil være vigtigt for os. Og så er der jo endelig den overvejelse, I skal gøre jer. Hvad er cost-benefitten? Er det en væsentlig transaktion eller en mindre væsentlig transaktion? Tror I på, at I bliver revideret?
og vil gerne være audit ready, eller tror I på, at I skal være compliant, sådan at jeres finansielle revisor er tilfreds, men er villige til at tage et lidt længere forløb måske i forbindelse med en skatterevision. Så det tror jeg var konklusionerne herfra. Yes, og jeg kan se, at vi er så heldige, så der rent faktisk kom det spørgsmål ind undervejs. Ja. Og Asger, hvis nu jeg stiller det første spørgsmål til dig. Ja. Hvis man, eller nu her fra vi har fået de her regler om masterfile og localfile, skal man der lave en localfile TP-dokumentation for alle selskaber, eller kan man lave sådan en countryfile, der ligesom har alle selskaberne i en? Ja, det har vi jo diskuteret mange gange, og det kommer vi også til at diskutere fremadrettet. Vores opfattelse er vel helt konkret og meget tydeligt, at man skal lave en dokumentation eller en local file per skatteyder, det vil sige per selskab. Og den skal så kunne, eller ikke kunne, den skal så indsendes, når nu her, hvad hedder det, med oplysningsblanketten. Ja, og lige præcis, og jeg tror, du har fat i noget centralt der, at selvom man har en sambeskatning, så skal hver selskab jo indsende en selvangivelse, en oplysningsblanket, og sammen med oplysningsblanketten, der skal der være en TP-dokumentation. Præcis. Og der er så et andet spørgsmål her, der så relaterer sig lidt til, om man automatisk får en bøde, hvis ikke man så kommer til at indsende den her Terms of Pricing-dokumentation, nu når man får kravet her fra næste år. Altså jeg vil starte med at sige, at man får bøder ved forsæt eller grov uagtsomhed. Det har jeg ikke set forandret. Og når jeg så har sagt det, så vil jeg sige, at det formoder jeg, at man gør. Jeg ved ikke, om du har en anden holdning. Nej, jeg var så fræk, så jeg talte lidt med Thomas tidligere og spurgte, om de havde et værktøj til at kunne sige, altså det kom sådan en rødt flag op, hvis man ikke indsendte. Ja. Det er der ikke. Det er der Men ikke. Men jeg vil ikke afvise, at det kom. Og så tror jeg, vi kan tilføje endnu. Præcis. Ja. Og så er der et sidste spørgsmål. Om der er nogle særlige forventninger til Terms of Pricing-dokumentationen i relation til covid? Ja, det er jo et godt spørgsmål. ja, jeg ved ikke. Jeg var så heldig, så jeg holdt et indlæg i Deloitte-regi sammen med mine øvrige europæiske kolleger, lige her efter OECD's rapport udkom. Mm. Og det, man kan vel sige, det er, at OECD har lavet en fremragende rapport. Den er i det her udvidede samarbejde, det vil sige, at det ikke kun er de 42 OECD-lande, men 130 lande, der har tilsluttet sig det her. Til gengæld kan man sige, at de har måske ikke sagt så meget konkret. De har i virkeligheden sagt, du skal kigge på sammenlignelighed, du skal kigge på kapitel 1, alt det, vi har været igennem her. Og der er så et særligt punkt i sammenlignelighedsanalysen, der hedder økonomiske omstændigheder, mm-hmm. og det skal man sørge for at overholde. Ja. Det er det, man skal. Ja, jeg vil også henvise tilbage til nogle af de corona-webinarer, jeg også har været med til at lave her og sige, vi lavede dem så før vi fik vejledning, men vi var gode til at gætte dengang, og jeg er helt enig. Jeg tror egentlig, vi følger de grundlæggende principper, vi har, og hvis der er noget særligt, også på grund af covid, jamen, så må vi indrette os derefter og beskrive det, som det kommer. Jeg synes dog godt, at vi kan tillade os at sige, at det vi hører, både fra de danske myndigheder, når vi taler med dem, men vel også i vores netværk, det er, at alle skattemyndigheder rundt omkring i verden er klar over, at de ikke alene skal bære omkostningen i det tilfælde, det måtte være i en koncern. Så der bliver helt sikkert både en læsen af dokumentationerne og en læsen mellem linjerne for at sikre, at omkostninger og tab og omsætning osv., at det bliver fordelt korrekt. Ja, og så tror jeg faktisk, at man vil kigge særdeles grundligt på det her CBC-reporting-skema, ja. Hvorhen profitten og tabene ligger fordelt. Med det, så tusind tak, fordi I vil høre med på den her del af det. Ja. Tror jeg, at Asger vil runde af. Det gør jeg. Tak. Så er vi ved at nå afslutningen af dagens program. Vi håber naturligvis, at I har haft en god tid sammen med os. Vi håber, at indlæggene har været lærerige og spændende. Jeg vil gerne på vegne af hele Deloitte sige tak til Sune og Thomas fra Skattestyrelsen, fordi de endnu en gang ville stille op til vores webinar i det her tilfælde og fortælle, hvordan verden ser ud set fra Skattestyrelsens side.
Jeg synes, det var spændende at høre Sunes oplæg om, hvordan udviklingen har været. Jeg synes, det var spændende, at vi selv her i 2021 kan trække linjer helt tilbage til oliedommene. Og jeg tror også, at der var en rentefikseringsdom på et tidspunkt, der gjorde, at vi fik nye regler i Danmark om dokumentation og armslængdeprincippet. Vi er kommet langt siden 1999 og også 2006 for den sags skyld med en objektivisering af dokumentationsreglerne og pligten til at dokumentere danske transaktioner. Vi håber jo selvfølgelig, at de danske transaktioner de forsvinder ud af pligten til at dokumentere. Nu så vi fra skatteministeren for ganske nylig, at det i hvert fald ikke bliver for indkomståret 2020, at de forsvinder. Men vi er dog så optimistiske, at vi synes, der blev holdt en dør på klem, og håber fortsat, at de ryger ud af lovgivningen. Vi er selvfølgelig spændte på, både på egne vegne og især på industriens vegne, hvad der kommer til at ske i forhold til indsendelsen af dokumentationerne næste år. Vi er jo både spændt rent teknisk, om Skattestyrelsens EDB-systemer kan håndtere den mængde data, der kommer her 60 dage efter oplysningsfristen. Men vi er selvfølgelig også spændt på, hvordan Thomas og Thomas' nye kontor kommer til at anvende den her data i forhold til selvfølgelig både bøder ved rettidig dokumentation, men så sandelig også om, det kommer til at betyde et ændret indhold af de revisioner, vi kommer til at få fremadrettet. Det bliver uden tvivl en stor forandring. Så har vi hæftet os ved, at skønsadgangen den ikke er et uddebatteret emne endnu, og at vi nu har fået skrevet ind i lovgivningen, at Skattestyrelsen har adgang til at skønne, hvis dokumentationen ikke udarbejdes rettidigt og indsendes. Vi håber naturligvis, at vi også fremover kommer til at drøfte armslængde på saglige vilkår, og hvor vi kommer til at diskutere sammenligningsgrundlag og andre af de forhold, vi har diskuteret i dag, og ikke nødvendigvis skal diskutere formalia og adgang til en skønsmæssig ansættelse. Det var selvfølgelig nok mindre behageligt i virkeligheden at høre, at Sune også lover øget kontrol i overensstemmelse med regeringens ønsker. Vi skal nok derfor væbne os med tålmodighed lidt endnu, selvom de får adgang til mere data, og selvom revisionerne forhåbentlig bliver mere målrettet, og det lyder bestemt også som om, at revisionerne bliver mere, vil jeg kalde det professionelle, i forhold til en gennemgang af transaktioner og sammenligningsgrundlag. Men der kommer nok til at gå en rum tid, inden en revision, der bliver startet op, den bliver sluttet af igen, fornemmer jeg lidt. Jeg er dog helt personligt glad for, og det er jeg sikker på, at mine kolleger også er, at man sætter kvalitet over hastighed. Det mener jeg kun er den rigtige vej for et land som Danmark. Kvaliteten betyder noget for os, både for vores følelse af retssikkerhed og en ordentlig behandling fra myndighedernes side, men det betyder så sandelig også noget for virksomhederne, når de skal have løst deres klager, enten i klagesystemet, ved landsskatteretten eller ved domstolene, og så betyder det rigtig meget, når vi skal have lempelse for dobbeltbeskatning i vores MAP-institut herunder vores voldgiftsinstitutter. Så tror jeg, at jeg vil slutte dagen af med at sige eller takke Sune for at slå helt fast, at skattemyndighederne har en ubetinget tavshedspligt. Det er et spørgsmål, som vi oftere, end man regner med, bliver mødt med i revisionerne, særligt af udenlandske koncerner. Og det er jo rart at vide, når vi siger til dem, at der er en ubetinget tavshedspligt, at det så også er noget, myndighederne de honorerer og sætter meget højt. Så vi får det utvivlsomt sjovt og spændende, også der kan lide transfer pricing, og der er heller ikke nogen tvivl om, at der ligger en væsentlig arbejdsopgave foran os alle sammen. Tak for i dag, og tak fordi I lyttede med.